til, hvordan vi smart kan arbejde med det i arbejdsmiljøudvalgene hos os. Så vil der være pause, og der vil være en let forplejning med kaffe, te og en croissant udenfor. Der vil også være mulighed for at stille spørgsmål, og I kan enten stille spørgsmål fra salen, eller I kan gøre det ude bag skærmene via sms og Twitter. Og vi har Signe Opstrup, der sidder hernede, til at sidde og tage imod de her spørgsmål. Efter pausen, så skal vi se noget omkring, hvordan vi alarmerer på Aarhus Universitet, og hvordan vi agerer ved større kriser, og også hvordan vi styrer vores krisekommunikation. Der vil jeg være på, og så kommer universitetets kommunikations- og pressechef, Anders Koral, også. Han er ikke kommet nu, så han kan ikke rejse sig op, og fortæller noget om, hvordan det fungerer i dagligdagen ved en virkelig hændelse. Herefter vil vi fortælle om varsling og evakuering igen. Hvilke typer af varsling har vi på universitetet? Har vi kendskab til de varslingssignaler, der er her? Og det vi har, er det godt nok? Vi har blandt andet på Aarhus Universitet været i gang med at udvikle en app, og Mette Køks, som er fuldmægtig i administrationen fra BSS, har været en af drivkræfterne her, og hun vil komme med en præsentation. Og til sidst vil jeg ganske kort præsentere konceptet for evakuering på Aarhus Universitet. Til sidst vil der være mulighed for at stille spørgsmål igen. Og hvorfor er det så, man skal have et beredskab på et universitet? Vi er jo en del af det danske samfund, hvor der er politi, der er brandvæsen, der er sygehuse, beredskabsstyrelser osv. Men vi har altså også valgt, at vi vil gøre en særlig lokal indsats. Primært fordi, at der er vi godt klædt på lokalt, så kan vi gøre en hurtig indsats. Vi kan gøre en hurtig indsats ved de hændelser, som der opstår en gang imellem. Det er også vigtigt, at der er en reel sikkerhed, når man kommer på Aarhus Universitet, at det ikke kun er noget, vi snakker om, men der er en reel sikkerhed for de ansatte, de studerende og de gæster, som måtte komme. Forebyggelse er et andet vigtigt emne. Tænker vi forebyggelse ind i det daglige, så er vi godt klædt på den dag, hvor hændelsen sker. Jeg ved også, at I arbejdsmiljøorganisationen arbejder med forebyggelse i forhold til både det psykiske og det fysiske arbejdsmiljø, og det er lidt den samme tankegang, som gør sig gældende inden for beredskab. Vi har også et omdømme. Aarhus Universitet er en stor og vigtig institution. Vi har et omdømme at passe på. Det forventes, at vi kan agere professionelt, også når der sker nogle hændelser, som er lidt ud over det sædvanlige. Og så endelig så har man som arbejdsgiver jo også et lovgivningsmæssigt ansvar. Man skal passe på sine ansatte og de studerende, som kommer på universitetet. Og hvad er det så for hændelser, som vi kan risikere her? Og jeg vil springe lige ud i det, at noget af det værste, man kan opleve inden for det beredskabsmæssige område, det er et skoleskyderi. Det oplevede vi på Aarhus Universitet i 1994, hvor en ældre studerende trængte ind i kantinen på Nordisk Institut på Trøjborg med et oversaget jagtgevær og begyndte at skyde omkring sig. Han dræbte to kvindelige studerende, han sårede to kvindelige studerende, hvorefter han tog sit eget liv. Det var en meget tragisk hændelse, som er en del af Aarhus Universitets historie på godt og ondt. Og det er faktisk det eneste egentlige skoleskyderi, vi har haft i Danmark. I medierne hører I sikkert om andre tilsvarende skoleskyderier, andre steder og andre hændelser, eller Utøya i Norge. Og det er noget, som bestemt er på agendaen på de danske universiteter. Af andre hændelser kan jeg nævne sådan noget som bombetrusler. Vi har inden for en årrække haft 4 bombetrusler mod Aarhus Universitet, så vi er blevet mere og mere professionelle til at håndtere den type af hændelser. Men det har meget store omkostninger, når man skal ud
og evakuere måske flere tusind studerende. Man skal aflyse eksamener, undervisning. Folk bliver nervøse, og man skal kommunikere om dette. Så det er en af de hændelser, som vi tager meget alvorligt. Jeg sætter en hjertestarter på, fordi i ny og næ, så falder folk om på Aarhus Universitet med hjertestop. Nogle gange så når vi frem med en hjertestarter, og folk de overlever. Andre gange når man ikke frem i tide, og folk overlever ikke. Vi har omkring 70 hjertestarter på Aarhus Universitet. Så har vi sådan noget som maskiner, elektricitet, meget avanceret udstyr har vi på Aarhus Universitet, som også kan afstedkomme ulykker. Farligt vejr, sådan noget som ekstrem regn, ekstrem tørke oplever vi også nu, mulighed for oversvømmelser ude fra havet, andre ting, som vi er begyndt at forholde os til. Jeg har tegnet en bus på herover. Et af de scenarier, som vi har arbejdet med i krisestaten, det er, hvad ville der ske, hvis en bus med studerende fra Aarhus Universitet får lykker på de tyske veje. Det er ikke en hændelse, som er sket, men sådan noget kan ske og er sket for andre institutioner. De trafikulykker, vi har mest kendskab til her, det er cyklister omkring Aarhus Universitet, som er blevet kørt ned af biler. Vi har haft to hændelser inden for de senere år, og det har afstedkommet, at vi har indgået et intensivt samarbejde med Aarhus Kommune for, hvordan kan vi undgå, at der er så mange, der kommer til skade, så mange cyklister. Vi har også haft studenterrådet inde over som et tæt samarbejde. Det er blandt andet afstedkommet, at den indre del af Universitetsparken nu er cykelgade. Vi har fået tegnet nogle blå ruter op til cyklister på nogle cykelstier med mere. Og det er et arbejde, som stadigvæk pågår. Vi har også fået en ny trafikant herude på Nørrebrogade. Det er letbanen. Der har vi også måtte se på, hvordan fungerer den sammen med den trafik, som der er i området. Sådan noget som terrorisme er også noget, som vi er blevet nødt til at forholde os til. Vi holder i ny og næ møder med politiet her i Østjylland og også andre politikredse. Og terrorsikring er et emne, som bliver mere og mere aktuelt. I vil se, når vi holder store arrangementer på Aarhus Universitet, at der vil være afspærringer med lastbiler, med store betonblokke osv., netop for, at der ikke skal være udefrakommende, som trænger ind og gør stor skade. Endelig så har vi brand, og når man snakker beredskab, så siger de fleste brand rimelig hurtigt. Og vi har også brande på Aarhus Universitet i ny og næ. Det er typisk, når vi har fremmede håndværkere inde, at der sker ulykker. Fremmede håndværkere, der arbejder med varmt arbejde, med svejsning, tagarbejde osv., der formår at få sat ild til noget. Der er også, når vi ser på tilsvarende lande, som Danmark kan nævnes, at sidste år, der var der en stor højhusbrand i London, Grenfell Tower, jeg ved ikke, om I kan huske det, et højhus, som var ved at blive moderniseret, som man valgte at beklæde med nye isoleringsplader. Et 24-etagers højhus, der gik ild i et køleskab på tredje etage om natten, og lige så langsomt så bredte branden sig ud til de her nye plader, som højhuset var beklædt med. Det afstedkom, at i løbet af kort tid, at den her store ejendom brændte. Der var også blevet sat nye vinduer i, som også kunne brænde. Og det er altså 2017, det er England, at sådan noget her sker i. Noget tilsvarende kunne man måske også forestille sig sker i Danmark.
Da de ringede efter hjælp, de beboere, som der brændte inde, så fik de at vide af myndighederne, bliv i lejligheden, hjælpen skal nok nå frem. Hjælpen nåede ikke frem. Lige præcis den hændelse har også betydet, at der er kommet nye brandkrav i Danmark, som gælder os alle. Men ellers er mødet her i dag jo særligt rettet mod arbejdsmiljøorganisationen på Aarhus Universitet. Arbejdsmiljøorganisationen er en hierarkisk organisation med hovedarbejdsmiljøudvalget i toppen, hvor rektor sidder for bordenden. Så er der udvalg på fakultetsniveau og i administrationen, og herunder er der lokale arbejdsmiljøudvalg, og igen herunder er der arbejdsmiljøgrupper. Det er en stor og en vigtig organisation. Dels så sidder hele ledelsessiden jo repræsenteret her med rektor, dekaner, institutledere, direktør, vicedirektør osv. på ledelsessiden. Så har vi medarbejdersiden, hvor der sidder arbejdsmiljørepræsentanter. Og en arbejdsmiljørepræsentant på Aarhus Universitet er jo typisk en medarbejder, som har været ansat en årrække, som har et godt kendskab til universitetet, og som gider at gøre en ekstra indsats. Så jeg mener, at arbejdsmiljøorganisationen er en meget central enhed, og det er også der, blandt andet derfor, at man har fået en rolle inden for beredskabet. Arbejdsmiljøorganisationen er underlagt lovgivningen for arbejdsmiljø, altså arbejdsmiljøloven, og skal tage sig af det fysiske og det psykiske arbejdsmiljø. Og netop det fysiske arbejdsmiljø har klare grænser over til emnet om beredskab. Hvornår er det, en ulykke er så stor, så den går fra at være noget med fysisk sikkerhed til noget med beredskab. Og hvordan er det så, man arbejder med beredskab i organisationen? Jo, nogle gange så fødes idéerne nedefra, og så lige så langsomt, så forplanter det sig opad, og så vedtager man noget. Andre gange, så er det en fælles beslutning ovenfra, som så skal forplante sig ud i organisationen. Og jeg vil give et eksempel først på, at man øverst i hovedarbejdsmiljøvalget beslutter noget. For nogle år siden, da det var Erik Meining Schmidt, der var formand for hovedarbejdsmiljøudvalget, der besluttede man, at hjertestarter, det er et lokalt anliggende, hjertestarter indkøbes og vedligeholdes lokalt. Det vil sige, at man har ikke overordnet på Aarhus Universitet besluttet, at vi skal have så mange hjertestarter, og de skal være der. Nej, det er et lokalt anliggende. Så er der også nogle gange, der kommer noget nedefra, og et eksempel på det kan jo være den sag, som vi skal gennemgå overfor hos BSS lige om lidt, omkring den her app. På BSS, der synes man ikke, at den alarmering, der var i deres bygninger, var tilstrækkelig. Man ønskede at gøre noget mere, og man pressede på. Og da man ikke rigtig kunne komme igennem noget centralt, så smøgede man selv ærmerne op og gik i gang. Og det er nu ved at have udviklet sig til noget, som nok vil vinde større udbredelse på Aarhus Universitet. I efteråret 2017 blev der ledelsesmæssigt besluttet forskellige ting på beredskabsområdet på Aarhus Universitet. For arbejdsmiljøorganisationen så er der nogle definerede roller i henhold til arbejdsmiljølovgivningen. Nemlig at planlægge og koordinere samarbejdet om et sikkert og sundt arbejdsmiljø, og at gennemføre den årlige arbejdsmiljødrøftelse. Det her det er kun uddrag af det. Og på Aarhus Universitet så forventes det, at arbejdsmiljøudvalgene årligt gennemgår og forholder sig til det lokale beredskab, og at man også årligt afholder en evakueringsøvelse. Ikke forstået sådan, at samtlige kvadratmeter på Aarhus Universitet skal afholde en øvelse, men at man for eksempel på hvert institut i nogle af bygningerne afholder en øvelse. Og i den forbindelse kan jeg også nævne, at det forventes så, at driftsorganisationen sørger for drift og vedligeholdelse af det udstyr, alarmeringsudstyr med videre, som man bruger. Der ligger vejledninger på universitetets beredskabshjemmeside, målrettet arbejdsmiljøorganisationen, og man kan læse mere der. Den ser sådan her ud.
Og vores beredskabshjemmeside er også universitetets beredskabsplan. Og vi har forvist den for politiet, der bakker den fuldt op og faktisk er lidt imponeret over den. Den vil jeg lige ganske kort gennemgå overfladisk. Allerøverst op, så er der noget markeret med rødt her, der hedder akutte situationer. Og her kan man finde instrukser og vejledninger til for eksempel varsling, evakuering, alarmering, ulykke, brand, amokhandlinger. Altså det her med, hvis folk de begynder at være truende eller direkte voldelige. For bombetrussel, mistænkelig post, efterladte genstande, noget omkring hjertestartere, sygetransport, psykologisk rådgivning, skadeservice med mere. Der ligger også instrukser om, hvordan vi sætter hele vores alarmering i gang. Og der ligger instrukser direkte målrettet arbejdsmiljøorganisationen. Vi dykker længere ned i emnerne lidt senere i dag. I efteråret 2017, hvor de her ting blev besluttet for arbejdsmiljøorganisationen, blev det også besluttet, at jeg som beredskabskoordinator har nogle opgaver. Og det er blandt andet at sikre ensartet beredskabsmæssige løsninger på tværs af universitetet. Jeg er ansvarlig for universitetets beredskabsplan, det vil sige, at jeg også er ansvarlig for hjemmesiden. Så er jeg kontaktperson til relevante offentlige myndigheder, f.eks. politi og brand. Og så er jeg tovholder, når vi afholder større beredskabsmæssige øvelser. Og jeg kommer også gerne ud og hjælper, hvis I er i tvivl om, hvordan I afholder evakueringsøvelser. Hjælper jeg med at få sat øvelsen op eller lavet en rapport. Så er jeg sagkyndig og giver information til ledelse. Blandt andet så udarbejder jeg en årlig rapport om beredskabets tilstand på Aarhus Universitet. Jeg arbejder med trafiksikkerhed. Jeg arbejder med skiltning, den udendørs skiltning. Og så deltager jeg også omkring beredskabsarbejdet, når vi holder store arrangementer. Blandt andet så skal vi ganske snart have en 90-års fødselsdag her på Aarhus Universitet, som ombefaler et stort arrangement i Universitetsparken. Dertil har vi haft et konsulentfirma ind og udarbejde en beredskabsrapport, som bliver godkendt af diverse myndigheder. Yes. Jeg vil nu give ordet videre til Per Brugs, som vil fortælle noget om krav og forventninger. Så værsgo, Per. Tak. Yes. Jeg skal fortælle lidt om krav og forventninger, ikke kun til arbejdsmiljøorganisationen, men jeg skal fortælle lidt om de krav og forventninger, som omverdenen har også til Aarhus Universitet som institution, som virksomhed, eller hvad man nu skal kalde den. Det er således også, at når vi snakker om lovgivningen inden for hele jeres bygningsmasse, så kigger man meget på det her med, at jamen, hvorfor er den så uensartet, vores bygningsmasse, i forhold til den sikkerhed, der er i bygningerne. Og der er det jo sådan, at vi siger, at vi har svært ved at forstå det her med, at når vi kigger på sådan et auditorium som det her, som er flot og nyt, når vi kigger rundt, jamen så alle de sikkerhedsting, som man næsten kan putte ind i sådan en bygning, de er her. Der er varsling, der er overvågning, der er brandalarmering, der er brede flugtveje, der er mange flugtveje. Og der er en hel masse ting, som man siger, jamen jeg kan finde andre bygninger her på Aarhus Universitet, som er meget ældre, som har meget smallere gange, som har en helt anden udformning. Hvordan kan det være? Hvorfor er det således, at de bygninger, som er nyeste, mest brandsikre, hvorfor det er dem, der har høj sikkerhed? Der er det sådan, at når vi kigger på lovgivningen inden for hele jeres bygningsmasse, så er den lavet på den måde, at for det første i Danmark, der laver vi ikke lovgivning med tilbagevirkende kraft. Det vil sige, at det er ikke sådan, vi siger, at nu har vi lavet en ny lovgivning, og den lovgivning, den gør så, at Aarhus Universitet eller alle mulige andre, de skal så gå ind og så begynde at hæve niveauet i nogle af de bygninger, som allerede er godkendt. Så lovgivningen, den gælder
altid for de nye bygninger. Selvfølgelig kan der komme episoder, som Anders han nævner, at man finder ud af, at der er nogle af de regler, der er lavet, jamen de er ikke dækkende nok. Jamen så vil man gå ind og så kigge på og sige, jamen de og de materialer må man ikke bruge i de er den type bygninger. Men som udgangspunkt, så laver vi aldrig lovgivning med tilbagevirkende kraft, hvad det her angår. Og byggelovgivningen, den er bygget op på den måde, at når vi bygger nyt, eller vi laver store ombygninger, så har vi det, der hedder funktionsbaseret brandkrav. Og i dag der laver vi det efter i bygningsreglementet, det hedder BR18. Og det vil sige, at alle de bygninger, der bliver bygget i dag, de skal overholde de krav, der er i bygningsreglementet af 2018. Eller når man bygger nyt, så laver man det, der hedder en brandstrategi. Det vil sige, at arkitekterne, de mere eller mindre får, det er forkert sagt, de får ikke frit spil, men de får lov til at bygge det, som æstetisk ser rigtig godt ud, og så går man ind og kigger på, jamen hvis du har et rum, der er så stort, og der skal være så meget glas, jamen så stiller vi krav om, at der skal være sprinkling, der skal være en eller anden form for detektering, der gør, at vi også kan håndtere de ting, som sker i de her bygninger. Så lovgivningen er jo én ting. En anden ting, det er jo også, at selvfølgelig også inden for lovgivning, men vi har en arbejdsmiljølov, der blandt andet siger, at det skal være et sikkert og trygt sted at arbejde. Der er en masse regler i arbejdsmiljølovgivningen, som har en snitflade op til det, Anders han sidder med beredskab. Og der er også en undervisningsmiljølov, der siger, at alle de studerende, de også skal have et trygt og et godt studiemiljø, og det skal være et sikkert og trygt sted at studere. Så derfor er der en hel masse lovgivning, som giver noget snitflader op mod det her. Anders nævnte beredskabsloven, som han også nævnte, så er det jo lavet sådan, at i dag, hver eneste gang vi laver arrangementer, så er der krav til, at i forhold til terrorsikring, i forhold til man kan sige almindelig crowd management, at hvis der er mange mennesker samlet, så skal vi sikre os, at de ikke kommer galt af sted. Der er der stillet krav om i dag, at man skal lave de her beredskabsplaner. Beredskabsplanerne skal i dag godkendes af politiet og brandmyndigheden, for man er sikker på, at de arrangementer, der bliver afholdt, de også er i man kan sige, trygge rammer, fordi det der selvfølgelig vil ske, det er, at hvis der opstår en situation, hvor at der er nogen, der kommer galt af sted, jamen så vil man selvfølgelig altid gå ind og efterrationalisere og sige, kunne vi ikke have gjort det her bedre? Så derfor har man kvæg alle de erfaringer, man har gjort sig rundt omkring i verden, valgt at sige, nu skærper vi lovgivningen på det her område, og derfor er der i dag nogle egentlig rimelige strenge krav til, hvad der skal være til stede, når vi laver den her type arrangementer. En anden ting, det er, at når vi snakker om selve bygningsmassen, så snakker vi også om det, som man igennem tiden har kaldt brandsyn. Det vil sige, at brandmyndighederne, de kommer og går bygningerne igennem og fortæller, at der må ikke være en kile i døren der, og der må ikke stå en kopimaskine foran den og den flugtvej og en hel masse ting, som vi skal rette op på. Det er sådan den almindelige opfattelse, at brandvæsenet, de kommer på hele Aarhus Universitet, og de går det hele igennem. Så når brandvæsenet har været det igennem, så får vi et flueben og siger, nu er vores bygningsmasse egentlig i orden. Men det vi skal vide her, det er, at brandvæsenet kommer på cirka 10% af de lokaliteter, eller man kan sige, de kvadratmeter, man har på Aarhus Universitet. Det vil sige, at brandvæsenet kommer rent faktisk kun de steder, der er underlagt det, der hedder driftsmæssige forskrifter. Det vil være forsamlingslokaler ligesom det her. Det vil være laboratorier, som har store brandfarlige oplag. Det vil være særlige installationer, der har krævet særlig godkendelse. Det er de steder, de kommer. Så de 90%, hvor man ikke dagligt eller på årlig basis kommer og kontrollerer det, der er det utrolig vigtigt, at vi alle sammen går ind og holder øje med, at de faktuelle forhold, de også er så, at det er et sikkert sted at opholde sig. Og igen, som jeg nævnte tidligere, de her banale ting med, at hvis vi ved, at der er et grønt flugtvejsskilt et eller andet sted, og den dør, den kan man ikke komme ud af, fordi den dør, den er spærret, jamen så skal vi jo ikke vente på, at der kommer en eller anden, som har en eller anden myndighed, som siger, at her skal det være sådan og sådan.
der er det jo vigtigt, at vi hver især selv går ind og gør opmærksom på, at der er en ting her, som i hvert fald ikke er overensstemmelse med det, at det er et trygt og sikkert sted at være. Så der har vi alle en rolle, og ikke mindst arbejdsmiljøorganisationen, som jo er forankret rundt omkring, eller over det hele, de har i hvert fald en mulighed for her at gå ind og gøre deres indflydelse gældende, også fordi, at de har, eller I har et lokalkendskab, der gør, at det er jer, der har en finger på pulsen med, hvad er normalbilledet, og hvad ikke er normalbilledet. Nogle af de ting, som vi i hvert fald har erfaring med, som ofte går galt, det er jo, at når vi, og det gør I jo også ligesom alle mulige andre, har ombygninger. Vi har en masse ombygninger, der er en lab-pulje, som sørger for, at alle de her laboratorier, der laver bevillinger til, at de skal laves om og alt muligt, så får vi byggepladser ind midt i vores områder. Og det gør jo, at normalbilledet, det ændrer sig. Der, hvor vi normalt havde flugtveje, der er der lavet omkørsler, der er lavet nogle andre midlertidige foranstaltninger. Og det er jo vigtigt, at de ting, de også er kendt i organisationen. Og er der et eller andet, vi bliver opmærksom på og siger, at det her, det ser helt forkert ud, jamen så kan vi også gå ind og gøre opmærksom på det. Sidst, men ikke mindst, så, som Anders også nævnt, så har vi haft et indgående samarbejde med brand og politi. Og det lyder jo egentlig meget simpelt, at vi kan tage ned til Østjyllands politi, nede på politigården hernede, eller vi kan sidde til brandvæsenet, der bor hernede, ikke så langt herfra. Problemet er bare, at Aarhus Universitet er jo ikke kun i Aarhus. Aarhus Universitet er mere eller mindre i hele Danmark. Der er i hvert fald masser af forskellige politikredse og beredskaber, der er involveret i det her. Og derfor er det jo vigtigt at have haft en dialog med alle de forskellige politikredse og beredskaber for, at vi får den her ensartethed, så at det ikke kun er i Universitetsparken, men det er på hele Aarhus Universitet, at der er den her samarbejdsrelation. Og jeg kan betro jer, at det første møde, Anders og jeg, vi havde med politiet, der fik vi sådan lidt en overraskelse, fordi uden at underdrive, så var politiets opfattelse, at når vi snakker om Aarhus Universitet, så snakker vi om en skole, skråstreg gymnasium, hvor der var klasseundervisning, hvor at man mere eller mindre kunne tage fat i undervisningen og sige, hvor mange har du i dit lokale, hvem er det, hvad er der i lokale ved siden af. Man kunne gå ind i organisationen og sige, vi skal lige vide, hvor mange mennesker er der i den her bygning. Og vi måtte jo så bibringe politiet den, man kan sige, opfattelse, at et universitet, og det skal ikke misforstås det her, men et universitet, det er jo mere eller mindre det samme, som hvis man gik ned i Bruuns Galleri, ligesom et indkøbscenter. Der er en masse mennesker her, der er en masse aktiviteter, der er en masse mennesker, der har fast tilknytning, men der er også en masse mennesker, som ingen tilknytning har, eller bare en løs tilknytning. I de bygninger, som eventuelt skulle evakueres, jamen der vil vi simpelthen ikke kunne sige, hvor mange mennesker der er. Så derfor har vi skulle bygge systemer op, som har kunne håndtere alle de her forskellige former for bygninger og aktiviteter. Og vi synes da i hvert fald, at den dialog, vi har haft med politiet blandt andet, har været meget givende, fordi at vi er helt sikre på, at den dag, de møder op her, så vil de have en helt anden opfattelse af, hvad for nogle aktiviteter der er her i hvert fald. De projekter, som har kørt sammen med politiet, blandt andet, det er, vi har kørt det, vi kalder et adresseprojekt. Adresseprojektet har i bund og grund gået ud på, at den første dag, vi havde møde med politiet, så siger ham, der kom fra politiet, vi har en fælles udfordring, fordi vi ved, at når vi sidder inde i det, der hedder 112-sekretariatet, som er, når vi ringer 112, så når der er en, der siger, at jeg har brug for en ambulance i Universitetsparken, så når de slår op i deres systemer, så var det bare et stort sort hul. Fordi der var ingen registreringer på, jo, Universitetsparken. Og så var der sådan en grå masse. Det gjorde jo så, at fandt ud af, at der var noget, der skulle gøres ved det her. Fordi at har man brug for en ambulance eller politi, så er det altså skidt, at de skal køre ind af en af indgangen, og så skal de kigge på de wayfinder, der er, og så finde ud af, hvor er det, vi egentlig skal køre hen.
Så det, der blev lavet, det var, at i samarbejde med kommunen og i samarbejde med 112-sekretariatet, der blev der lavet en, altså det startede med, at der blev simpelthen lavet regneark, hvor der blev sat aliaser på alle de her forskellige. Hvis jeg siger, at jeg står i Per Kirkeby auditoriet, så ved de, hvor det er henne. Hvis jeg siger, at jeg står i Bartolin-bygningen, så ved de også godt, hvor Bartolin-bygningen er. Som I sikkert også har lagt mærke til, så er der kommet vejskilte med, at alle vejene herinde har fået særskilte navne, og der er sat numre på alle bygningerne. Ikke kun interne numre, men alle bygninger har også fået et, man kan sige, en fast adresse. Det er ikke kun i relation til det med politiet, det er også fordi, der er lavet en lov, der hedder, at alle de offentlige bygninger, de skal have en stadfæstet adresse nu. Yderligere har der kørt projekter med politiet i den videre dialog her omkring både det med at holde øvelser. Politiet vil gerne deltage i de øvelser, der bliver holdt her. Der er også lavet aftaler med politiet omkring de her tryghedsskabende eller foranstaltninger, der skal laves i forbindelse med, hvis at ansatte studerende bliver utrygge i forhold til, at der er kollegaer, studerende, der udviser en eller anden adfærd, som er afvigende, og som gør, at vi på en eller anden måde har vi ønsker at hjælpe den her ansatte eller studerende, fordi at vedkommende ikke trives. Jamen, hvad gør vi så? Hvem er det, vi retter henvendelse til? Kan vi rette henvendelse til politiet og spørge den her person, som nu er begyndt at gå i camouflagetøj og går med violinkasse og store rygsække, at det er vi utrygge ved? Og der er der lavet, det er ikke fordi, at der bliver lavet en hel masse henvendelser, hvor man begynder at spørge på Gud og hver mand. Det er bare, der er lavet aftaler med politiet om, hvis der opstår situationer, hvem er det så, vi kontakter? Hvordan gør vi det? Hvordan kan vi sikre, at der også er den diskretion, der skal til, så at folk de ikke lige pludselig bliver anholdt midt i undervisningssituationer og et cetera, et cetera. Simpelthen for at få lavet en struktur, der gør, at alle kan være trygge i den, man kan sige, i den undervisningssituation eller det ansættelsesforhold, man er her på universitetet. Yep. Claus. Ja, risikovurdering. Skulle jeg gerne have noget på tavlen her? Det kom. Så risikovurdering, det er i bund og grund det vigtigste emne, synes jeg jo. Fordi det er det, der er grundlag for det hele. Fordi hvis ikke vi har en rigtig risikovurdering, så ved vi i virkeligheden ikke, hvad det er, hvad vi skal arbejde med. Hvor vi skal gøre vores indsatser. Hvad for nogle ting, der sker, og så fremdeles. Og risikovurdering, den kan man jo starte med på clean sheet, han har sagt, ved at man har en ny bygning, eller en ny fabrik, eller et nyt universitet, eller hvad det måtte være, så siger man, okay, hvad tror vi så, der sker her? Eller det kan være noget, vi gør på noget, vi kender i forvejen, hvor vi skal gå ind og vurdere på de ting, som er, og som foregår i den virksomhed, eller den universitet, som man nu er. Og principperne, jamen, hvis I nu googler risikostyring på internettet, så vil I cirka få 10.000 forskellige tegninger af principperne, men principperne er stort set de samme alle sammen. Det er jo, at man laver en eller anden form for en analyse af, hvad tror vi, der kan gå galt, eller hvad ved vi, der kan gå galt, eller hvad formoder vi, der kan gå galt. Og så laver man en vurdering af det, og så siger man så, okay, det er nok ikke så godt, vi er nok nødt til at lave nogle foranstaltninger for det her, og så laver man nogle planer. Man får sat nogle låse op, eller nogle kameraer, eller noget afspæring, eller hvad det måtte være, altså nogle indsatser på det her. Og så samler man måske noget viden sammen undervejs, noget registrering og noget andet. Og så når det her år, eller hvad det nu måtte være, det er om, jamen så bruger man sådan ligesom en vurdering, eller en evaluering, hvis vi kalder det. Og så siger man, okay, det var så det her, der skete. Vi har altså 10 af den slags hændelser, vi har 20 af den slags hændelser, og vi har 50 faldskader, eller hvad det nu end er. Er det noget, som vi som universitet synes er vældig godt, eller skal vi prøve at gøre en indsats for at måske at bringe de der faldskader ned til halvdelen? Jamen, så laver vi så en, det er jo så en del af en ny analyse, så laver vi så et nyt setup, og så laver vi tilpasset ved vores planer, vores undervisning og vores uddannelse, og hvad det måtte være, og så kører den en gang mere, vi laver en registrering, og så fortsætter vi sådan derudad. Så man kan sige, at risikostyring eller risikovurderingsprincipper er i virkeligheden, at jamen, er vi i en ny situation, jamen, så starter vi i år 0 med at lave en vurdering af det bedste gæt, vi har.
bedst mands kvindes gæt, og så ser vi, hvad der sker hen over året. Og når vi er kommet året igennem, så har vi et godt billede. Så kigger vi igen, og så kører vi en gang tur mere. Så I skal se risikovurderingen som være en løbende foretagsomhed, vi gør om løbet af året, og så måske en enkelt kæmpe stor en til sidst på året til sæt nye mål eller nye ting for næste år. Og hvem er det så, der i virkeligheden udfører en risikovurdering? Jamen, hos jer er det jo vældig ved åbenlyst, at det er arbejdsmiljø, man lægger det her i. Men i princippet, så kunne det her komme fra alle mulige steder omkring, hvor at man går og kigger på det her. Fordi det er jo vores allesammens ansvar i virkeligheden, at vi giver noget information om, hvad det er, der går for sig, hvad vi tror, der kan ske, eller vi får en ny funktionalitet eller funktion ind i huset, og hvad betyder det så? Fordi det værste, der kan ske, hvis vi ikke gør det her, det er jo, at vi sidder og kigger på noget, hvor at hvis vi ellers sammenlignet med andre, så har vi mange flere af den her slags hændelser, end alle mulige andre har. Men hvis vi ikke gør noget, så bliver de her mange hændelser, det bliver bare normalbilledet. Og så accepterer vi ligesom, vi lever bare i det her risikoforhold, selvom at vi i virkeligheden kunne få det anderledes. Men hvis vi skal kigge på dem som sådan, så ser vi det på lederniveau. Det er lederne, der ligesom også er en del af det her til at pege ud og sige, jamen hvad har vi af ting og sager, der kan gå galt? Så snakker vi arbejdsmiljø eller anden sikkerhedspersonale. Det er jo giver sig selv. De har ligesom fået grisen på det område her. Men vi kunne virkelig også kigge på medarbejdere, som arbejder i et område, eller som udfører et arbejde, der skal risikovurderes. Det vil sige, nede på snedkerværkstedet. Jamen, snedkerværkstedet, de ved godt, det er en farlig arbejde, og der har man jo med, at måske man springer lidt over, hvor gader er lavest, sådan hen ad vejen, ligesom man bliver dygtig til. Eller også, at man får en ny maskine ind, og så kigger man eksakt på den enkelte maskine og siger, okay, hvad er det så i virkeligheden, der kan gå galt på den her nye maskine? Har vi al den uddannelse, der skal til? Er der alle de beskyttelsesskærme? Hvordan tilfører vi nye medarbejdere ind til den enkelte maskine, eller hvad det måtte være? Eller generelt set bare teknikere i en bred forståelse, hvad en tekniker nu end kan være, som måske vil have en god viden fra andre, eller fra det, de selv oplever, når de gør nogle forskellige ting og sager. Den identifikation, som er i det her, det er jo altid svært at sige, hvor skal vi finde vores risici. Vi ved jo godt nogen, det kan vi nok godt gætte os til, men der kan være mange andre, som er skjulte, eller som vi ikke går og tænker over, netop på grund af det her monobalbillede, som vi snakker om før. Og en af de steder, vi kan kigge på det, det er jo i det, vi kalder værdikæden i en virksomhed. Det vil sige, at hvis det er en produktionsvirksomhed, det der kommer ind i den ene ende, og så alle de processer, der foregår ind til, der går noget ud i den anden ende, og virkelig kommer væk fra virksomheden. Hvordan har vi det i universitetet? Jamen, vi kan tage alle de ansatte, der bliver ansat. Hvordan det job, de kommer ind i, hvordan bliver de instrueret i det job, de har? Bliver deres uddannelse på jobbet rent sikkerhedsmæssigt holdt ved lige, uanset hvordan jobbet det ændrer sig, eller de ting, de sidder med, det ændrer sig? Vi har de studerende, der kommer ind. Hvordan gør det ved dem? Vi har alle de her processer, der ligger i laboratorium eller alt muligt andet. Kigger man på den, jeg får noget fra nogle andre, jeg skal gøre noget ved det, og så skal jeg give det til et andet sted hen. Følger min instruktion med omkring det her videre til de andre? Eller beder jeg om at få den instruktion af dem, som skal give noget til mig på sikkerheden? Hvordan fanden håndterer jeg det her materiale eller produkt, jeg nu sidder med her, på en ordentlig måde? Vi kan også gå ind og kigge på medarbejdere, decideret at sige, at vi følger den type medarbejdere og går igennem og siger, okay, hvad er det, de bliver udsat for i løbet af deres arbejdsdag, sådan året rundt. Vi kan kigge på produktion, som jeg sagde, vi kan kigge på bygninger og sige, at hvis vi ser på et laboratorium generelt set, og som Per var lidt inde på, så kan vi have laboratorier i helt nye bygninger, vi kan have laboratorier i rigtig gamle bygninger. Det er ikke de samme arbejdsforhold, der er i begge bygninger. Hvordan fungerer det? Vi kan også prøve at gå ned i kategorier, og så kan vi sige, at vi vil i virkeligheden prøve at gå på personskader. Hvad har vi i virkeligheden af personskader? Hvad tillader vi af personskader, når man er ansat på universitet? Sikkert det er ret mange, håber jeg. Hvor meget tyveri skal vi have? Hvor meget brand? Eller hvor meget er de forskellige ting og sager? Sådan at man leder efter sin risici i de her forskellige elementer. Og når først man har fundet tråden til, hvad det er for nogle steder, man skal kigge, jamen så plejer det at gå sådan rigtig godt og stille og roligt derudad. Hvordan vurderer vi så de her enkelte risici op imod hinanden? Fordi det er nu, vi begynder at blive problemstilling. Det er jo at sige, jamen hvis jeg har 50
faldskader, og jeg har 10.000 ansatte. Er 50 faldskader så meget, eller er det lidt? Det er jo et godt spørgsmål. Og der er ligesom to overordnede, eller tre, men der er to store overordnede kilder til det her. Den ene, det er jo selvfølgelig viden på området. Den kan komme internt fra, eller den kan komme fra rådgiver om, hvad risici vi har. Den anden, den kan komme jo fra data, vi registrerer. Det vil sige, at vi er nu rigtig gode til at samle data op i vores virksomhed om, hvad der er, der foregår. Nogle er gode til både at tage skader selvfølgelig ind, og ikke kun skader, som bliver anmeldt til forsikringen, men skader, man har, eller nogle, de er endda så godt ud, så de i virkeligheden har tilløb til skader. Hvis vi ser på olieindustri, jamen så er de jo meget på nærved hændelser, der registrerer de det, for de ved godt på en bordplatform, at hvis den her nærved hændelse, den i virkeligheden gik lige det step videre, så havde vi altså balladen, fordi det er ikke sådan lige til at komme væk fra sådan en bordplatform i bund og grund. Så der registrerer man også de, der var nærved. Hvis man kombinerer den interne viden, man har eller kan samle sammen med sine rådgivere, og så man i virkeligheden spørger ud på data, og det kunne være jo branchespecifik data for universiteter, hvor man spørger de andre universiteter i Danmark, siger, men I er jo så mange her, og vi er så mange her. I har den der type, vi har den der type, vi ligner nok nogenlunde hinanden. Hvad sker der hos jer, og hvad sker der hos os? Så matcher dem op imod hinanden til alle parters udnytte på, om det her det er okay, eller vi skal gøre noget ved det her. Og den sidste pind, man kan gøre på det her, det er jo ved at lave simple interviews, ved at gå og spørge medarbejdere, studerende, hvad det måtte være, hvad sker der i virkeligheden på din arbejde? Hvor ser du tingene hen? Hvor oplever du problemstillinger i den her? Så får man måske at vide, jamen ved du hvad, når jeg går ned ad den trap dernede bagved om aftenen, når jeg er været her sent, så er belysningen dernede, det er simpelthen noget skrammel. Og der kommer der til at ske et eller andet på et eller andet tidspunkt. Der er en eller anden, eller nogen, der falder dernede ad trappen. Så får man de der informationer hjem, som man jo ikke kan analysere sig til, bare ved at have data eller noget andet. Så få det her fundet sammen, og så få det analyseret op imod hinanden, så vi ved, at faktor 100, det er en faktor 100, det er ikke alt muligt andet. Til det hjælp kan man bruge forskellige hjælpemidler, og der findes en, ja, rigtig, rigtig mange skemaer, hvor man, eller på PC, hvor det nu måtte være hen, hvor man registrerer og siger, at her kigger jeg på en hændelse, jeg vurderer, prøver at sætte mig ned sammen med min arbejdsmiljøgruppe, og så kigger vi på, hvad tror vi i virkeligheden, der kan ske her? Hvis det her det sker, hvad betyder det så for os? Hvad er det for en konsekvens, vi har ud af det her? Hvad kunne vi gøre for at omgå det her, altså for at minimere det her? Eller man deciderer at tage en skade, der sker det her, så i stedet for bare at sige, at det var så en faldskade mere, jamen så sætter man sig måske ned og siger, at hvad var det, der virkelig skete? Jamen det var en, der faldt ned ad en stige. Nå, okay, jamen det er jo, og hvorfor faldt vedkommende så ned ad en stige? Jamen det var fordi, at stigen den stod ikke ordentligt fast. Men hvorfor stod den så ikke ordentligt fast? Jamen det gjorde den, fordi at det var en helt almindelig stige. Det var ikke sådan en stige, I ved godt, med sådan udlægger i bunden, så den står meget mere stabilt. Og så når man så finder ud af det på hele universitetet, så finder man så ud af, at de her stiger, vi alle sammen har på hele universitetet, det er samme type alle sammen. Og så siger man, det kan man jo ikke forstå. Så begynder man at grave længere ned den her, så finder man så ud af, det er over i indkøbsafdelingen. Det er fordi, de har fået en rigtig god indkøbsaftale med stigefirmaet, og med den her type stiger, dem får de til halv pris. I stedet for, at man ligesom har sagt til den for miljø, arbejdsmiljø, siger, I skal altså, når I køber stiger, så skal det være dem med den brede, for ellers så går det altså ikke det her. Det kan man bruge skemaer, en registrering til, for at få det her rigtige billede frem, fordi I er altså en enorm virksomhed. Altså der findes jo ikke virksomheder, private virksomheder i Danmark, der er tilnærmelsesvis større og mere kompliceret end en universitet. Det må man altså bare sige. Så alle informationer skal vi have puttet ind til os. Lille side geschæft på det her risikovurdering, det er når man laver sin risikovurdering, og man kommer igennem, man har fundet ud af, hvad er det, der går galt, hvordan kan vi imødegå det her, så er der altså også et, der hedder, hvad nu hvis det sker alligevel, den her konsekvensreducerende tiltag. Og det er væsentligt, at når man i den her tanke, i sin risikovurderingsloop, der tænker man de her to ting ind. Fordi selvom at vi siger, jamen faldskaderen igen for at blive den, jamen vi har jo alle sammen to ben, og det er ikke altid, de begge ben de er på jorden på samme tid, så kan det jo ske, at vi falder.
Og hvis nu det her det sker, hvad er det så, vi gør? Så vi også som organisation har noget til det, når det nu går galt. Fordi statistikken siger jo, det her det kan gå galt. Er der noget, der kan gå galt, så sker det på et eller andet tidspunkt. Så vi har begge dele på banen. Og hvorfor giver det så mening at lave risikovurderinger? Nu er det ikke, fordi I skal læse det, der står dernede af. Det er fjoltekst, det kan man ikke rigtig bruge til noget som helst. Men det her skal illustrere, det er, at når I forestiller jer, at I laver jeres risikovurdering, så kigger I på alle de her emner, der nu kan være i fakultetet, eller i institut, eller i afdelingen, eller i funktionen, eller hvor det nu er henne, man kigger. Hvor hen det nu her, det er, det bliver sat i spil. Så får man sådan en lang, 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 lang liste af ting, man i virkeligheden taler om. Så prøver man at prioritere dem, så sætter man alle dem, som har størst risici i toppen, dem som virkelig, hvis de kommer, så giver de et ordentligt skrald, og ned i bunden, det er dem, man så har kigget på og siger, jamen det sker nok ikke rigtigt her hos os lige nu. Så sætter man op på en lang linje, og så begynder man så at sige, jamen heroppe i toppen, der skal vi selvfølgelig have det, jeg kalder daglig drift. Vi skal selvfølgelig sørge for, at vi giver en god instruktion. Vi har de rigtige sikkerhedsting omkring os, så det ikke kan gå galt skærme, markeringer på trapper og hvad pokker det nu end kan være. Men går det her galt, så er jeg nødt til at lave en beredskabsplan. Jeg er nødt til at gøre noget ekstra, den her konsekvensreducerende tiltag efterfølgende. Det midterste, det er jo så daglig drift. Det er her, hvor vi siger, at vi har nogle risici. Dem håndterer vi ved daglig drift. Det er ved vores normale sikkerhedsorganisation, der i virkeligheden tager sig af dem på den måde, som de nu gør det. Og vi ser ikke rigtigt, at uanset hvad der sker, at vi har behov for at have en egentlig beredskabsplan for at komme tilbage på sporet. Så den har vi sådan delt op i to tempi. Vi vil ikke have ret mange oppe i toppen. Hvis man har mange, der skal både være daglig drift og beredskabsplan ved, så plejer vi at sige, at så har vi et andet problem, vi er nødt til at håndtere, så er det den daglige drift, daglig sikkerhed, der ikke er god nok. Så beredskabsplanen er i virkeligheden kun ved få ting, og så må man sige, hvad er få? Jamen det er måske 10, eller sådan noget, 7-8-10 stykker. Så har vi den her nede, vi kalder observationslisten, som ligger nede i bunden. Det vil sige, når jeg har lavet alle mine markeringer hele vejen nedad, og så har jeg dem der nede i bunden, hvor jeg siger, det gælder ikke rigtigt her. Det har vi ikke rigtigt hos os, det der. Vi har kigget på det, men vi har det ikke rigtigt. Men tro mig, over år, så er der nogle af de her, der kan vokse. Og det er derfor, jeg har sat fingeraftrykket ind. Det er fordi, hvis jeg tager et universitet som jer, og hvis jeg så kunne finde et, der minder 100% om Aarhus Universitet, men bare lægger lidt et andet sted, men stadigvæk inden for den samme kultur og stadigvæk samme område, så vi ikke har noget af det, der influerer på det her, så vil de to universiteter lave forskellige fingeraftryk på deres hændelser, eller fakulteter, eller institutter, eller hvad det nu end kan være. Så når jeg har lavet den her liste, så vil der være nogle af de her ting, som er på observationslisten, der stille og roligt kommer op igennem det her. Og hvis I bare husker, eller kender til overflade vand, der ligger alle mulige steder nu om dagen, så vi arbejder også meget med beredskaberne i Danmark, og for 10 år siden, det plejer vi at drille beredskaberne med, der var der ikke ret mange af dem, der havde overfladet vand på deres beredskabsplan. De tog sig selvfølgelig af det, hvis det var, men ellers så var der ikke sådan noget, de tog. Og i dag er der ikke nogen af dem, der ikke har store indsatsplaner sammen med deres kommuner omkring overfladet vand. Og det er et rigtig godt eksempel på ting, som sniger sig stille og roligt op af den der. Så de to blå streger, det betyder, at risici har det med at udvikle sig, og så er der nogle risici, jamen de forsvinder stille og roligt, og så behøver vi jo ikke at bruge penge på det. Så kan vi i stedet for tage de penge og bruge på indsats på nogle af de andre ting, som begynder at snige sig op igennem vores organisation. Og det kan gøres kompliceret, og det kan gøres ualmindeligt enkelt, og vi går ind for den her med at sige, jamen lad os nu lade være med at gøre det mere kompliceret, end det er. Det er i virkeligheden at tænke på den her tur rundt, at jeg har en analysefase, hvor jeg samler alle ting sammen og vurderer dem, og forsøger at få mit verdensbillede så godt ved at hente noget information eller nogen støtte op af nogle mennesker, der ved noget om det her, der kan fortælle mig, er 50 af den her type hændelser ved 1000 medarbejdere, er det for mange, eller er det okay? Fordi hvis det er okay,
jamen så kan vi ikke rigtig gøre noget ved det, fordi så er vi ligesom der, jamen det er konsekvensen ved at have 1000 ansatte, så har du 50 af den der slags. Sådan er det bare. Og så at vi får sat vores sikkerhedssystem op, både i daglig drift og i konsekvensreducerende tiltag, det er det, vi vil kalde en beredskabsplan. Hvis nu det går galt rigtigt, hvad gør vi så? Og så samler vi, skal vi have et system for at samle tingene sammen, så jeg hen over året kan se, hvordan udvikler det her sig. Og så når jeg laver min evaluering, så kan jeg måske endda lave et, i går så en budget for næste år, så sige, jamen dem der jeg nu havde 50 af, der vil jeg altså kun have 25 af næste år, fordi jeg vil være en rigtig god arbejdsplads. Og så ved jeg, at jeg skal bruge 10.000 kroner på at gøre det her, så har jeg en mulighed for at reducere det her fra 50 til 25. Så det er muligheden, eller måden. Så man kigger på, hvad kan gå galt? Hvad kan vi gøre for at forhindre, at det her det går galt? Ganske simpelt. Vi låser vores døre. Vi låser vores biler, der er ikke nogen, der stjæler det. Vi markerer der, hvor vi har trappetrin, vi kan falde ned. Vi sørger for, at der er lys i lampen. Vi rydder op. Skovl og kost, det har reddet rigtig mange. Men alligevel, så ved vi, at det her det kan gå galt. Og hvad gør vi så, hvis det nu går galt alligevel? Hvad er det så, vi gør selvfølgelig for at tage sig af dem, det kommer til at gå galt på, men hvad gør vi så efterfølgende? Har vi så en organisation, der kan gå ud og give en information til at sige, vi har haft de her situationer, vi har analyseret til, det er det her, der går galt. Det vil sige, for fremtiden, så er det her en ny måde at arbejde med på den måde der. Hvordan holder vi øje med det? Hvordan laver I den her registrering, der hele tiden følger med og siger, at vi har de her hændelser? Det er ikke nok kun at tage dem, der bliver sendt til forsikringen. Overhovedet ikke. I er nødt til at tage dem, der også ikke bliver sendt til forsikringen. Og måske endda dem, hvor det bare er tilløb til det. Så de får det rigtige billede af, hvad er det, der går galt her. Og så igen, når vi kommer til sidst, og vi gør status foråret, siger man, det her det er egentlig okay. Det passer jo faktisk til det budget, vi har lavet. Det er risikobilledet, som vi har. Det vi ser, det er nok reelt det, der sker, når vi har et universitet af den her størrelse og den her kompleksitet. Og hvis det ikke er det, jamen så retter man op på planerne, laver de indsatser, og så kører det bare en gang mere, fuldstændig ligesom det her fingeraftryk. Sådan. Simpelt. Så ved jeg ikke, hvem er de her. Ja. Jamen, tak til Claus og tak til Per for deres gode oplæg. Jeg vil lige supplere med, at de danske universiteter har også et udbygget samarbejde inden for beredskabsområdet. Ligesom på mange andre områder, så har vi også et netværk på beredskabsområdet. Vi har gule og orange evakueringsveste på Aarhus Universitet. Det vil I også se på Syddansk Universitet og på Københavns Universitet. Men når det så er sagt, så har vi altså også valgt at organisere os forskelligt, så det er ikke fuldstændig ens, det vi har på de enkelte universiteter, men vi snakker jævnligt sammen. Yes, vi har haft tre oplæg nu, og nu er der så lige et par minutter til spørgsmål, hvorefter der er forplejning udenfor. Og Signe, jeg vil høre, er der nogen, der har meldt noget ind, og hvis der er nogen fra salen, som har spørgsmål, så kan der komme en mikrofon rundt. Der kommer en mikrofon her, kan jeg se. Nej, nu er den tændt. Godt. Der er en, der spørger til, om man kan anvende den årlige arbejdsmiljødrøftelse i forbindelse med risikovurderingen. Er det planer eller beslutninger, eller noget, man drøfter? Ja. Jamen, det er da oplagt at bruge den årlige arbejdsmiljødrøftelse i forbindelse med det. Jeg ved ikke, om du vil ind og supplere, Claus? Jo, jeg skal lige på. Er vi der? Ja. Jo, det er der selvfølgelig. Det er klart. Det vil være åbenlyst. Alle de kanaler af information, man kan få ind, jo bedre er det. Jo bedre grundlag har man for at træffe den beslutninger. Fordi hvis igen, man starter på clean sheet, der man ikke har noget som helst at læne sig op ad, jamen så er det jo bedst mands kvindes bedste gæt. Hvad sker der? Og jo mere information, man kan få på banen, jo bedre er det. Og jo mere organiseret det her, det kan være, jo bedre er det. Ja.
Ja, jeg er på her. Godt. Jeg hedder Anja, og jeg kommer fra Aarhus BCS. Det var faktisk mig, der stillede spørgsmålet, fordi jeg lige kom i tanke om det, da jeg hørte oplægget. Og det, jeg egentlig spurgte til, det var, om man kan tænke arbejdsmiljødrøftelsen sådan systematisk ind, og hvor er det så i den der cirkel, de passer ind? Fordi man kan sige, at arbejdsmiljødrøftelsen handler jo om, at man kigger selvfølgelig bagud og evaluerer det år, der er gået, og ud fra det ligesom træffer beslutning om, hvad man skal arbejde med fremadrettet. Så det, mit spørgsmål gik på, det var lidt, jamen, hvad er det så for en rolle, man har af de der fire faser, du nævner? Er det flere af dem, eller er det der, man beslutter noget? Er det der, man evaluerer? Er det der, man planlægger nogle ting, eller hvad? Der, hvor man er, det er jo faktisk i den øverste af dem, der, hvor man laver sin evaluering og tænker sig, hvor I sidder i gruppen og siger, det er det her, der er sket. Hvad vil vi gøre ved det? Ja, vi vil ikke gøre noget. Vi holder bare os for øjnene og tænker, det går nok. Eller også, at vi siger, nej, vi vil reducere det her. Vi vil gøre noget andet. Eller også, at det kunne også være, at man pludselig får nogle nye arbejdsopgaver, som i virkeligheden tilfører nogle helt nye problemstillinger til arbejdsmiljøet. Så laver man sine planer, og planerne de består af to ting. Den ene, det er daglig drift. Det vil sige, hele tiden den er med, hvordan instruerer jeg mine medarbejdere, hvordan sørger jeg for, at de ikke kommer til skade, eller der sker noget. Og så den anden, det er, hvis det så går galt, hvad gør jeg så? Når så man har implementeret det på baggrund af den snak, man har haft, så er man jo nødt til at holde lidt øje på det her område og sige, jamen, hvordan samler jeg den information? Hvor skal jeg sende det her hen? Hvis jeg står pludselig og ser det her, hvem skal jeg så fortælle det her til på en nem og elegant måde, så vi kan få informationerne samlet ind? Og når man har de her informationer hernede i bunden, så kommer vi til de her 360-graders evaluering. Og 360-grader, det er ment med, at man skal tage hele kompasset rundt og sige, okay, det er så det her, der i virkeligheden sker. Og nogle gange, så kommer man jo til at sige, jamen, vi har nogle risici her, de har de her konsekvenser, vi kan ikke rigtig gøre rigtig ret meget ved det, fordi det er bare en del af det, vi gør. Eller også, nej, vi er nødt til at gøre noget andet. Og så går den jo i virkeligheden op i den øverste igen, og så evaluerer man og prøver at finde en ny plan, og så kører den igen. Så den kører sådan her. Og som jeg sagde, så er det ikke nødvendigvis noget, man kun skal gøre én gang om året. Man kan sagtens gøre det her på en hurtig, elegant måde, hver gang man mødes, eller hvert kvartal, eller hvad det nu måtte være. Man kan gøre emner og sige, jamen, kvartalet her, der er indsatsområderne det her, og næste kvartal, så er det sådan her. Så var det okay? Og jeg kan lige supplere med, at de skemaer, der er vist her, de er netop blevet lagt på vores hjemmeside. Og det er jo så et tilbud til arbejdsmiljøorganisationerne, at de kan anvende det her. Som sådan, så står vi som beredskabsorganisation jo lidt på sidelinjen af, hvordan I arbejder i arbejdsmiljøorganisationerne, men det her er i hvert fald en mulighed. Er der flere spørgsmål? Godt. Jamen, klokken er 10.30 nu, så holder vi en pause på cirka 20 minutter, hvorefter vi starter op på anden halvleg. Tak. Ja, så starter vi op på anden halvleg. Og sådan lige praktisk, så vil jeg tilføje, at vi har lagt nogle skemaer på hjemmesiden, og vi vil også lave nogle eksempler på, hvordan man arbejder med risikovurderinger. Giv nogle gode eksempler, som I kan blive inspireret af. Og de slides, som vi viser i dag, de vil blive sendt ud til de personer, som har tilmeldt sig i dag, og så vil de også blive lagt på hjemmesiden. I 2007-2008, der fusionerede Aarhus Universitet med en række andre institutioner. Store velfungerende institutioner, som havde deres egen administration og egne beredskabsplaner. Jeg og andre, vi fik til opgave at lave en ensartning, noget ensartet, som galt for hele Aarhus Universitet. Blandt andet at lave en alarmeringsinstruks, som skulle se ud på samme måde, ligegyldigt om man befandt sig på den gamle Handelshøjskole i Emdrup eller andre steder. Og resultatet er blevet den her alarmeringsinstruks, som hænger omkring 500 steder på Aarhus Universitet. Og i al sin enkelhed så går den ud på, at hvis der opstår en kritisk situation, så skal man standse eller begrænse ulykken,
Man skal ringe 112. Eventuelt skal man evakuere. Det kan jo være, at det er en type hændelse, som ikke kræver evakuering, men det er muligt, at man skal evakuere. Og derefter så skal man ringe på universitetets krisenummer 87 15 16 17. Og det var et nyt tiltag, vi lavede der, at vi skulle have et krisenummer på Aarhus Universitet. Vi havde haft nogle tilfælde, hvor der havde været store hændelser på universitetet, som var blevet behandlet lokalt, men som aldrig var kommet til ledelsens kendskab. Blandt andet havde vi en elevatorulykke ganske kort herfra, som vi så kunne se i TV-avisen om aftenen. Og det er jo uheldigt. Så vi har fået det her alarmeringsnummer, som dels har til hensigt at sørge for at få fuld information til os, til ledelsen på Aarhus Universitet, men også et nummer, som man kan ringe på, hvis der opstår en akut situation. Når man ringer på det her nummer, så ringer man så til et callcenter hos Securitas, som vi har lavet en aftale med. Man får at vide, og jeg har lige testet den her til morgen, at det er Aarhus Universitets alarmeringsnummer. Og der er så en vagtperson, som tager imod, og så tager imod besked. De har nogle klare instrukser om så, at de skal ringe til de krisevagter, som der er på Aarhus Universitet. Vi har et antal krisevagter på Aarhus Universitet, som vil træde i karakter, når vi så bliver ringet op. Og det er et setup, som har fungeret nu i 5-6 år, som egentlig er ganske velfungerende. Der er omkring 5-10 opkald på universitetets krisenummer om året. Langt de fleste, det er småhændelser, eller også så er det alarmer, som er gået i gang. Det er rigtig tit, når de studerende de holder fester, så bruger de sådan nogle røgmaskiner og sådan noget. Og så kan man så risikere som krisevagt at blive ringet op klokken 2 om natten. Så den type hændelse bliver det også brugt til. Men der er også alvorlige situationer, og jeg vil nu give ordet til universitetets presse- og kommunikationschef, Anders Korrell, som vil fortælle noget omkring kommunikation ved kriser. Tak for det. Er jeg på? Jeg beklager, at jeg ikke har kunnet være med hele dagen. Men det skyldes sådan set, at jeg lige har været ved at håndtere en lille krise. Og hvad består den så i? Ja, den består i, at der lige er kommet et nyt udspil fra regeringen, der siger, at vi skal begrænse optaget af internationale studerende med cirka 1.000. Og hvordan påvirker det så os? Og derfor, vi skal ikke begrænse med 170. Undskyld. Danske universiteter skal begrænse det med 1.000 til 1.200. Men det er jo noget, som får store konsekvenser for vores videre forløb og for hele vores ingeniørsatsning osv. osv. Så det handler også meget om kommunikation. Det, jeg vil sige noget om i dag, det er dels de erfaringer, som vi har gjort os i forbindelse med de bombetrusler, vi modtog i 2013, og som egentlig var årsagen til, at vi rigtig satte fokus på det her arbejde med, hvordan vi skulle arbejde med krisehåndtering. Nu skal jeg lige høre, at den her den fungerer bare, så jeg trykker på. Yes. Jeg vil starte med at snakke lidt om, hvad en krise egentlig er. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der sådan har en idé om, hvad forstår man egentlig ved en krise? Hvad forstår du egentlig ved en krise? Det er nemlig fuldstændig rigtigt.
Det er en situation, man er nødt til at håndtere ordentligt, og måske har vi også lidt en krise her, fordi hvorfor er det, vi sidder så spredt, når vi kunne sidde hernede alle sammen og høre hinanden? Men jeg skal prøve at gengive, men det er også sådan, at vi definerer det. Ikke? Sådan, jeg har skrevet her, det er en uforudsigelig større trussel, som har en negativ indvirkning på organisationen, hvis den ikke håndteres. Og det er jo nogle af de der ting, som gør, at det kan være svært at arbejde med en krise. For er det ikke muligt at håndtere den, ja, så ender vi ofte i noget af det, som vi definerer som dobbeltkrise, altså der, hvor tingene begynder at udvikle sådan, nærmest som sådan en dominobrikker, der falder, og så står vi der og skal håndtere flere og flere situationer. Er der nogen af... Har I eksempler på ting, der, hvor vi ikke har håndteret dem, som så er, det kan jeg måske spørge dig om. Har du nogle eksempler? Nej. Jeg skal senere komme ind på nogle af de ting, der udviklede sig også som en dobbeltkrise med de bombetrusler, vi modtog dernede. Men det er næsten klassisk, at hvis ikke man får håndteret kriserne fra starten, så kommer der andre kriser, kommunikationskriser, hvor der bliver stillet spørgsmålstegn ved organisationen, ved vores beredskab og i det hele taget. Så det er derfor utrolig vigtigt, at vi får håndteret det korrekt fra starten. Hvad er det så, vi har for nogle roller? Og jeg kan sige, at... Jeg er et væsentligt omdrejningspunkt, eller en af mine medarbejdere er et væsentligt omdrejningspunkt for den kommunikation, der foregår. Jeg har kontakt med ledelsen, som selvfølgelig hele tiden løbende holdes orienteret. Og det vi gør, det er, at vi laver en lille stab af medarbejdere, som sidder og håndterer det. Og hvorfor gør vi så det? Det gør vi, fordi... at den første kommunikation er helt afgørende. Der er en ting, og hvis ikke, det kan være, at Anders har været inde på det tidligere i dag, men når nu, at vi har en krise, som involverer politi, brandvæsen eller andre myndigheder, så er det jo myndighederne, der er ansvarlige. Altså, vi anmelder en bombetrussel eller en brand, og så er det sådan set myndighederne der tager over, der styrer håndtering, skal der evakueres, skal der ikke evakueres, eller hvad skal der foretage. Men vi er så med til at sikre, at den kommunikation, der går dels til vores studerende, dels til vores medarbejdere, og dels til omverdenen, at den er korrekt, også i forhold til situationen. Jeg har skrevet ned, og så kan I måske undre jer over, hvorfor er sociale medier og egentlig den, vi prioriterer højst. Og det er det simpelthen, fordi at det der om verden drejer sig lige nu. Altså lige så snart der sker noget, og der sidder nogle medarbejdere i et auditorium som her, hvis der kommer røg ud af forstærkeren herhen, eller et eller andet, eller der går ild i noget her, så er der nogen, der lægger det ud, og så har vi sagen. Derfor skal vi være enormt hurtige med den første information, der kommer ud. Det skal jeg senere give nogle eksempler på. Vi har også vores hjemmeside, hvor vi lægger op med banner. Altså det er den øverste nyhed. Og så samler vi i forskellige links relevant information om krisen, så man hele tiden kan gå ind og følge, hvad der er sket, og hvor vi er på vej hen. Jeg vil under normale omstændigheder eller en anden, vil tage ud til det sted, hvor det foregår. Der vil der som regel være en indsatsleder, som har overblikket over situationen. I det tilfælde, det er politiet, så sidder der en der, som jeg koordinerer med og sørger for, at kommunikationen bliver den rette, og at vi kan kommunikere ud på den rigtige måde, og at vi kommunikerer fra det rigtige sted. Politiet har ændret lidt måde at agere på tidligere. Ved de første bombetrusler, vi havde,
der var de på åstedet, de sad og styrede det hele, der havde de en, hvad skal man sige, en kommandocentral der. Den har de sådan set flyttet ned i byen nu, og det har ikke gjort det nemmere at samarbejde med politiet, fordi det gør det, som jeg oplever det i hvert fald, noget svære, at de hele tiden skal have koordineret med, hvad der skal siges ned i byen, og ofte har de meldt noget ud ned i byen, som ikke er koordineret med os. Så det arbejder vi lidt med. Men det er sådan, vi arbejder. Så er vi selvfølgelig, som jeg sagde før, i kontakt med ledelsen og den lokale ledelse, og vi er også i kontakt med de ansvarlige personer, der er ude på de institutter eller de områder, hvor det nu foregår. Ja. Så vil jeg lige fortælle lidt om, hvad skete der egentlig her i 2013. Der havde vi to bombetrusler lige efter hinanden. Og I kan sikkert huske dem, jer der var her. Fordi det var sådan, det var ret skelsættende. Det var første gang, i hvert fald var det første gang for mig, at vi havde bombetrusler. Og det fandt sted nede på Fuglsangs Allé. Den første gang var vi meget uforberedte. Altså, vi gjorde sådan set det, vi synes vi skulle gøre, men vi havde ikke vores organisation på plads. Og det handler også lidt om, hvordan bliver sådan en trussel modtaget? Hvad tænker folk? Begynder man selv at evakuere, eller hvad gør man? Og så videre. Men ret hurtigt blev politiet alarmeret med den første trussel, og så gik der næsten en time, hvor de diskuterede, om den trussel, vi havde fået, var alvorlig nok til at evakuere folk eller ikke evakuere folk. Og det gjorde det, fordi at de skulle have diskuteret det her med deres speciale folk, og de sidder i Ballerup, tror jeg, nogle af dem, og sådan, altså, hvor de hele tiden diskuterer, er det her et trusselbillede, vi skal tage alvorligt. Og det gjorde, at da vi så endelig evakuerede dem, der sad folk til eksamen, gjorde den anden ting, så gik det pludselig meget hurtigt, så skulle de bare ud, og de skulle bare efterlade alt, hvad de havde stående derinde. Det var tasker, det var jakker, det var alt. Altså, de gik stort set lige fra eksamen og ud. Og det gav selvfølgelig en frygtelig frustration, fordi det var computer, det var personlige ejendele, det var alt muligt andet. Det var den ene ting. Den anden ting var så, at da de der bombehunde skulle ind og gennemsøge lokalet, så kunne de næsten ikke komme igennem lokalerne, fordi der lå jo madpakker i stort set alle de der tasker. Så det tog en frygtelig tid, inden at vi kunne melde lokalerne clearet igen. Så vi lærte også noget af det, og politiet lærte også noget af det. Og det er noget med, at man skal lige tage sin personlige ejendel med ud. Men ellers foregik det faktisk meget stille og roligt. Vi fik en meget dårlig omtale på det. Vores første reaktion var, vi skal have fat i de studerende. Hvordan får vi det? Puha. Har vi mailinglister på dem? Så skulle vi hen og finde ud af dem. Det tog en krig. Og i det hele taget, så kørte kommunikationen allerede derude. Og min telefon stod ikke stille, fordi altså, jeg vil næsten sige, at medierne var der før politiet, og de rapporterede hele tiden fra stedet dernede. Vi fik en rigtig dårlig score, PR-score på minus 8. Vi ligger sådan normalvis på cirka 40, så det er rigtig dårligt på den her. Og så satte vi os jo ned og fandt ud af, hvad gik der egentlig galt? Altså, hvorfor var det, at kommunikationen den gik fuldstændig fløjten, og at det udviklede sig sådan set til en dobbeltkrise? Fordi det, der skete, det var, at der var en enkelt studerende derinde, der sad og tweetede om, at nu har hun siddet en time og ventet her, og hvorfor var hun ikke blevet evakueret, når nu, og der kunne have været sprunget en bombe, og så videre. Hun følte sig dårligt informeret.
Og vi kunne godt sige, at det er politiet, der tager ansvar for det her, men det, at vi ikke var ude på de sociale medier med det samme, det gjorde simpelthen, at vi kom bag efter strømmen. Og et tweet gav anledning til ufattelig meget dårlig omtale. Så anden gang, så tænkte vi, at det skal være løgn. Vi var ude på de sociale medier med det samme. Vi fik informeret dem på en ordentlig måde, og vi fik sørget for, at alle følte sig godt informeret, både dem, der var til stede, og medierne og det hele taget. Vi fik sådan set meget ros for vores omtale, så vi gik sådan set fra en omtale fra minus 8 til plus 10, og det er meget i set, når vi handler eller når vi taler om en krise. Så det er der, vi skal være. Det er der, folk henter deres informationer i dag, og det var godt, at vi lige fik rettet op på det. Vi lærte rigtig meget af første omgang. Både hvad angår vores organisation, vores kommunikation internt, men også vores kommunikation eksternt til dem, der skal bruge den. Det er bare for lige at give jer nogle eksempler på, hvor mange der egentlig læser sådan noget her. Samlet set har der været, vi gjorde det op til et bruttolæsertal på 21 millioner. Og det er jo altså ret mange. Og der har været 27 negative og 265 neutrale. Og de der grunden til, at vi fik vendt det fra de mange negative til de neutrale, det var simpelthen, at vi blev bedre til at være ude med det samme, med de rigtige informationer på det rigtige tidspunkt, sammen med politiet. Ja. Er der nogen spørgsmål? Godt. Jeg fortsætter. Nå, hvad gør I? Hvad gør I, hvis ulykken, eller hvis det er derude? Jamen, Anders var lige inde på det før. Der længere jo skemaer derude. Men bare for lige at sige, noget af det, som jo er væsentligt, det er, at man overholder de vigtige grundregler, der er. Det vil sige, kommer der trusselsbrev ind? Hvordan håndterer man dem? Hvordan håndterer man de telefonopkald, der kommer med trusler? Eller og så videre og så videre. Altså noget af det, der er vigtigt, det er, at man skal tænke på, at i det øjeblik, der kommer trusler af den ene eller den anden karakter, så er det vigtigt, at vi overlader det til politiet, og at så få som muligt har viden om det her. For eksempel så er det enormt vigtigt, at politiet, når de modtager den kuvert, hvis det er et brev, der kommer, at de kan gå det igennem for at se, om der er fingeraftryk eller andet. Og derfor så skal man ikke sende det rundt til en samlet flok, der skal sidde og åbne den her. Det skal man lægge stille og roligt over og vente på, at de kommer og henter det. Man skal heller ikke begynde at kommunikere rundt til andre end de nære medarbejdere, til sin chef eller til krisestaben, at der er en trussel. Fordi det er enormt vigtigt, at det er politiet, der gør det her arbejde. Vi skal ikke begynde at agere leder af den her indsats. Og så er der selvfølgelig nogle andre situationer med brand og lignende, hvor man skal håndtere anderledes, fordi der skal folk ud og i en fart. Men, og det kan også være, hvis der er udslip i vores laboratorier eller andre ting. Men ved de der trusler, der er det vigtigt, at vi i hvert fald i første omgang sørger for, at politiet kommer til stede. De tager action på, skal vi evakuere folk, eller skal vi ikke evakuere folk? Det er ret vigtigt. Ja. Og så er der det der med udtalelse til pressen. Altså, det har vi også været ude for, at der kommer et brev ind, og så 2 minutter efter står der en journalist derude, fordi det spreder sig lynhurtigt. Nogle gange, fordi vi også selv lægger det ud på sociale medier. Vi har fået en trussel. Sådan ser verden ud. Så står medierne dernede med det samme, og der er nogen, der begynder at udtale sig. Lad være med det. Lad være med at sige til os, til jeres kollegaer, de der udtalelser om, hvad der er kommet af trusler, hvorfor, hvornår og hvordan, det skal I overlade til politiet, og dels til os, som samarbejder med politiet om, hvad kan vi sige, og hvad kan vi ikke sige.
Det har utrolig stor effekt for den, den måde, som de håndterer det på, og en eventuel opklaring af sagen. Så det var sådan set ordene. Har jeg ikke brugt et kvarter? Næsten. Men spørg endelig løs. Vi tager spørgsmålene til sidst, så du får ikke lov til at få spørgsmålene lige nu, desværre. Fordi det er så okay. Vi har et stramt program, og jeg kan lige tilføje, at den fjerde bombetrussel, som vi havde her for et par år siden, der havde politiet så valgt nye forholdsregler, så der skulle vi ikke lave de her store evakueringer. Så det har vi også lært. Men tak, Anders. Og vi går nu videre i programmet, og nu skal vi videre til punktet omkring varsling og evakuering, og det er Per Brugs, der kommer på. Yes. Varsling og evakuering på AU. Man kan sige, at det er jo nok et af de emner, der fylder allermest på, når vi snakker om det sikkerhedsarbejde, der er. Og det er også et af de emner, som bliver diskuteret livligt, og det er et af de emner, som alle i hvert fald har en holdning til. Det er også et af de emner, som vi lige så godt kan sige, er for nogle mennesker utrygskabende, fordi at man måske har et eller andet billede af, at den bygning, jeg opholder mig i, den er ikke sikker at opholde sig i, fordi jeg har lige været i en anden bygning, hvor der var masser af sikkerhed, og den her bygning, der er der ikke engang varsling eller noget. Det er således, at bygningsmassen, som jeg nævnte tidligere, den er meget, og det er ikke negativt ment, uensartet med hensyn til sikkerhed, fordi som jeg også nævnte, så har vi en stor bredde i, hvornår bygningerne er lavet, hvornår de sidste er renoveret, hvad de bliver anvendt til. Så derfor vil vi også se, at når vi snakker om varsling, så er det meget forskelligt, hvad for noget udstyr der er i bygningerne. Og jeg skal være den første til at erkende og sige, jamen, hvorfor har vi ikke bare talevarsling i alle bygningerne? Hvorfor har vi ikke bare etableret det ensartet i alle bygningerne? Og det må vi nok sige, at det er selvfølgelig blandt andet et økonomisk spørgsmål. 750.000 kvadratmeter. Mange af de steder, hvor vi opholder os, må vi sige, at det er ikke vigtigt. Altså det er ikke, altså nogle steder er det mere vigtigt end andre steder. Nogle steder er der mange mennesker, nogle steder er der få mennesker. Og det er jo også noget af det, som lovgivningen den regulerer i dag. Og når vi så begynder at snakke om uensartetheden, så må vi sige også, hvad for nogle typer har vi på Aarhus Universitet? Hvad for nogle typer af varsling har vi? Jamen, så vi kan tage dem fra toppen af, top eller art of, state of art, eller hvad vi kalder det, sådan en bygning som den her. Jamen, I kan se rundt omkring, der sidder der hvide højtalere, runde hvide højtalere. Herinde er der talevarsling, fordi det er en nyere bygning. Det er en bygning, som er godkendt til mange mennesker. Når den er underlagt det, vi kalder de driftsmæssige forskrifter. Ja, for forsamlingslokaler, det vil sige lokaler, der er godkendt til mere end 150 personer, så er det også et krav, at der er enten tale- eller tonevarsling. Alle nye bygninger, hvor der er godkendt til mange mennesker, stiller man i dag krav om, at der skal være talevarsling. Så den ene type, vi har, det er talevarsling. En stemme, der fortæller, du skal gøre sådan og sådan, der opstår en kritisk situation i bygningen, forlade bygningen via nærmeste ind- eller udgang, og gå til samlepladsen. Du vil blive guidet af samleplads, eller undskyld, evakueringsleder og samlepladsleder. Og man har forsøgt på Aarhus Universitet at få så ensartet en besked i alle de bygninger, så når jeg opholder mig i en bygning, så er det den samme besked, jeg får i alle de bygninger, hvor der er talevarsling. Det er den ene type. Den anden type, det er tonevarsling, som vi kender. Også når der sker en eller anden situation, så går der en eller anden sirene i gang, der fortæller, at ja, hvad fortæller den? Den fortæller, at der er et eller andet, der er galt. Og ulempen ved tonevarsling, og grunden til, at man går mere og mere over til talevarsling, det er selvfølgelig, at når der er en eller anden sirene, der går i gang, hvad betyder det så? Hvad betyder den her
høje, skingre tone. Hvis den er så høj, som den er i nogle bygninger, så giver det helt sig selv, for man kan ikke holde ud af vagen i bygningen, så forlader man bygningen. Men det er den her tone, der nu er. Tredje alternativ, det er der ingenting er. Det er der også i mange bygninger. Det vil sige, at det er os selv, der skal konstatere, at der er noget galt. Det er os selv, der skal iværksætte evakueringen ved råb eller på anden vis. Så vi skal sørge for, at vi og vores kollegaer og de studerende, der er i bygningen, kommer ud på en sikker måde. Og som Mette kommer til at tale om senere, så er der så også nogle steder, hvor man har lavet andre former for opmærksomhedssignaler. Det, der er det aller vigtigste, når vi snakker om det her, det er jo, at vi ikke sidder med en forventning om, at der er en højtaler, der fortæller os, at vi skal forlade bygningen. Vi ikke sidder og forventer, at der er en eller anden signal, en høj skinger tone, der fortæller os, at vi skal forlade bygningen. Men at vi rent faktisk forholder os til, hvad er det for en sikkerhed, der er i bygningen. Og vi skal være de første til at erkende, at ved det, at der er en uensartethed og en kompleksitet, så er det også rigtig svært at sige, nu går jeg ud af den her, eller det her auditorium, går ind i nabobygningen, og her er det hele, og så går ind i nabobygningen, der er der ingenting. Og jeg ved i hvert fald, Anders har arbejdet meget på det her med at sige, jamen, kan vi afskille os ud af det? Kan vi sætte skilte op? Nu går du ind i en zone, der ikke er evakueret, eller undskyld, der ikke er hvad hedder det, varslet. Nu går du ind i en zone, der er varslet. Der er rigtig mange, man kan sige, muligheder. Det vi bare hele tiden skal tænke på, det er 750.000 kvadratmeter. Vi skal sørge for, at det, der bliver lavet, det også giver mening. Det ikke er et eller andet, man kan sige, en lille knopskydning et eller andet sted, men det er også noget, som virker overalt. Lige så vel som vi så med hensyn til den her, alarmeringsinstruks. Så man kan jo sige, at den vigtigste opgave, også for arbejdsmiljøorganisationen, det er jo rent faktisk, at når der kommer en kollega og spørger, hvad har vi her, at man rent faktisk kan fortælle, jamen, vi har ingenting, eller vi har en hel masse, og det fungerer på den og den måde, så det ikke er i situationen, hvor vi skal have en evakuering, at det bliver en aha-oplevelse, at når det er det, vi har her, fordi det er som regel aldrig specielt vellykket. Så derfor er det utrolig vigtigt, at vi hver især, der hvor vi vores faste ophold, forholder os til det. En anden ting, som også er rimelig vigtigt, det er, at nu ved jeg ikke, om I lader mærke til, at der gik ind, der sidder sådan nogle små røde brandtryk. De brandtryk, der har man på Aarhus Universitet gjort en stor indsats for at få afskiltet, om det rent faktisk er intern varsling eller ekstern varsling. Og der sidder sådan en lille skilt over de her brandtryk, der fortæller om brandtrykket bare, jeg siger bare, men det sætter varslingen i gang i bygningen, eller det både sætter varslingen i gang i bygningen, og det tilkalder brandvæsenet. Og det er nogle af de ting, som i hvert fald er vigtige at forholde sig til, så at man igen, der hvor man har sit faste ophold, forholder sig til, at de her røde kasser, hvor jeg kan trykke på et brandtryk, hvad er det, de rent faktisk gør? Og man kan sige, at hvis vi bare forholder os til den faktuelle sikkerhed, der er i de enkelte bygninger, så er vi rigtig, rigtig godt kørende. I vil opleve, at på sigt, så er der flere og flere bygninger, og jeg vil skyde på, at om 20 år, så vil samtlige kvadratmeter på Aarhus Universitet have varsling af den ene eller den anden art, fordi at det, der sker, ligesom vi snakker om med byggelovgivningen tidligere, hver eneste gang, at vi laver en større ombygning, så skal bygningen leve op til de nye krav, der er i dag. Og de nye krav i dag fordrer oftest, at der skal være varsling. Så I vil se, om det er labpulje, om det er alt muligt andet, så vil I se, at der kommer mere og mere varsling i alle bygningerne. Yderligere ved jeg også, at der har været en pulje her på AU, hvor man har lavet tiltag til at lave varsling. Altså rent internt, man har valgt frivillige anlæg også. Så der kommer mere og mere. Men det er jo ikke nok, fordi, eller det, jo, det, man gør det, man skal, men der er nogen, der så siger, jamen for os, der er det vigtigt, at vi gør noget. Og det var lidt med Anders' trekant tidligere med HAMU og LAMU, skal jeg sige det rigtigt, ja, hvor der er noget, der kommer nedefra. Og det er jo rigtig, rigtig positivt, der er nogen, der identificerer sig hos os,
Vi kan ikke vente på det her. Vi gør noget. Og der er jo blandt andet på BSS, hvor man har lavet den her fine app, som Mette vil komme op og fortælle om, hvor at man kan sige, at det er jo et lokalt tiltag, man har lavet, og når nu det er afprøvet, jamen så vil det jo give rigtig, rigtig god mening, at man spreder det ud på Aarhus Universitet, så at man alle kan få glæde af de tiltag, der nu bliver lavet. Men man kan sige, at hovedbudskabet for mig i hvert fald, det er, at det vigtigste, det er, at vi forholder os til, hvad har vi? Ikke hvad vi gerne vil have i morgen, fordi det er her og nu sikkerhed. Hvad har vi? Og hvis der sker noget, hvordan reagerer vi så? Hvis vores kollegaer spørger, hvad er det så, vi fortæller dem? Dem af jer, der er i tvivl om, hvad I har, jamen tag fat i driften. Driften, der står for jeres daglige drift af bygningerne, de er 100 meter mester i det her. De ved lige præcis, hvad det er for noget teknisk setup, der er i bygningen, og hvordan det kan håndteres. Og hvis det ikke er nok, jamen så kan vi så kan I tage fat i Anders, så skal han i hvert fald nok formidle budskabet, så vi får den klarhed over, hvad der er i de forskellige bygninger. Mette? Ja, han er på. Yes. Ja, men jeg hedder Mette. Jeg kommer fra Aarhus BSS Bygningsservice. Og det var mig, der egentlig startede lidt med at få den idé med en app. Skal vi lige se. Der. Og til dem af jer, der ikke kender appen, så kan jeg lige kort fortælle, at den bruges jo i evakueringsøvelser og til reelle evakueringer. Det er meningen, at den skal supplere det eksisterende beredskab. Det er ikke en erstatning. Så det vil ikke sige, at vi nu begynder at udfase der, hvor der er installeret talevarslinger i dag. Den skal kun supplere det. I dag der er det udvalgte personer, der kan sende tryk på knappen og sende varslen afsted. Og det gøres via push og sms og mail, at man kan tilmelde sig i dag. Og i dag den dækker Aarhus BSS bygninger i både Aarhus og i Herning. Og så er det meningen, at vi forholdsvis nemt og hurtigt kan sætte flere bygninger på, så vi dækker hele Aarhus Universitet med tiden. Ja. Men baggrunden, som både Anders og Bjerg har sagt flere gange, det er den her med, at der er altså ikke talevarsling eller alarmeringer i alle bygninger. Så ofte så vil det jo være folk fra bygningsservice, driftsfolkene, der løber rundt og banker på dørene, og så er det meningen, at det skal sætte hele konceptet i gang, hvor at medarbejdere og studerende også selv tager ansvar for at give meldingen videre, så alle kommer ud af bygningerne. Så vi også, vi satte os ned og så på det behov, der er for effektivisering i forbindelse med kritiske situationer. Vi overvejede, om man kunne sætte en mail op, så der kom en mail op, den popper op på skærmene ved de fleste, men der er også rigtig mange, der har slået det fra, at man ikke får en pop-up-mail, fordi det er forstyrrende, når man sidder og arbejder. Så vi er også bange for, at den vil simpelthen også måske svømme væk i alle de mails, der kommer ind. Desuden så vil det heller ikke ramme de studerende, da vi ikke har mailinglister, som der også blev sagt tidligere, på de studerende. Så det vil kun være medarbejderne, vi vil kunne ramme. Så derfor så gik vi i tænkeboks og tænkte, jamen en app, det kan alle installere, og også med de sociale medier, som der blev nævnt, at det er bare vejen frem. Derfor så tænkte vi, en app, det må man kunne bruge i den her situation. Fordi vi kan nå rigtig mange mennesker hurtigt, og det er både medarbejdere, studerende og gæster til universitetet. Og så er det jo ikke bare lige en idé, vi har fået i går. Den har været længe undervejs. Det er efterhånden 3 år siden, at vi først fik idéen. Og vi har så lavet en arbejdsgruppe. Vi har siddet sammen med Anders fra Bygninger, og vi har siddet repræsentanter fra Aarhus BSS IT, og fra Aarhus BSS Kommunikation, og vi er også i Bygningsservice. Og ja, det var som sagt, det er december 15, vi startede med at få ideen, og så begyndte vi at holde indledende møder med, hvem kan hjælpe os med det her, hvilken vej er det, vi skal gå. Vi havde blandt andet nogen inde, som arbejder med brandalarmering på dørene, hvor de havde allerede en app, der var sat op til, hvis der går en brandalarm, jamen, så får man besked på sin telefon. Men vi tænkte bare, at den var ikke, altså den var låst meget fast. Vi havde brug for lidt nogle andre ting til at tilpasse vores størrelse og
de forskellige situationer, vi kunne ske at skulle bruge den i. Så vi havde fat i en udvikler, en app-udvikler, som har hjulpet os. Vi har haft tæt samarbejde med ham. I vores arbejdsgruppe har vi testet appen. Vi fik en version, som vi har kunnet sidde og evakuere os lystigt med. Så for at se, om der både kom pushbeskeder, om der kom mail, om der kom sms igen. Og så har vi, når vi først havde en app, der virkede, så havde vi også et stort arbejde med, at jamen, der er også nogen, der skal kende den her app, for at de kan hente den. Så vi har haft kommunikation på til at sende mails ud, medarbejdermails ud, nyhedsbreve. Vi har også været på Facebook til at ramme de studerende. Vi har fat i rusugerne nu her, så har vi fået rusinstruktorerne til lige at nævne den for alle de nye studerende også. Det startede vi med allerede sidste år i august, da de kom. Og så havde vi også, det var så på Aarhus BSS, der havde den præsenteret for FAMU, og efterfølgende er den også blevet præsenteret i HAMU. Så det er oppe på øverste niveau i miljøorganisationen, at de er bekendt med den her app, og var meget interesseret i, at den selvfølgelig skal ud. Men vi har fået lov til at arbejde videre med den indtil videre på BSS, sådan så vi har en app, der virker. Og den dag i dag, der tester vi stadigvæk på den. Vi har brugt den i 5 øvelser indtil i dag, i løbet af de sidste halvandet år snart. Og vi arbejder også nu på, at vi skal have tilføjet flere. Vi har allerede haft møde med Health Bygning Service, om at de har også nogle bygninger, hvor de mangler talevarsling i, og meget interesseret skal den på. Vi har snakket med Arts også, de skal også, har også mange bygninger, hvor de ikke har så meget varsling. Så det er en proces, der stadigvæk er i gang. Derudover så lige her, per 1. august, har vi fået en ny udbyder på. Den oprindelige udbyder, eller udvikler. Den oprindelige udvikler var en enkeltmandsvirksomhed, der har arbejdet meget med den her, men vi kan godt se, at den bliver større og større, så der skal lidt mere sikkerhed indover, så vi ikke risikerer, at den pludselig ikke virker, eller vi ikke kan få lavet de rettelser, der eventuelt skulle være. Selve appen, der er nogle billeder her, hvordan den ser ud. Nede i bunden, der er der 5 menuer på de her billeder, men det er, fordi jeg er med i arbejdsgruppen, så den sidste menu derhen, den har alle andre ikke, for det er den, man bruger til at evakuere med. Men ellers så er der det første billede, det er, hvor man kan se de varsler, der har været, og billede nummer 2, det er ens egne indstillinger. Som medarbejder, der kan man tage sit AUID, så kommer navn og mail og telefonnummer automatisk ind i den, så skal man bare ind og verificere det. Hvis man vælger, at man er gæst eller studerende, så skal man selv skrive sit navn, sms eller mail. Og man skal også huske at aktivere push, for ellers så kommer det ikke frem. Vi anbefaler også, at man tilmelder sig mere end én kanal. Man skal ikke kun have push på, fordi hvis nu, det er jo tænkt, det skulle ske, at den ikke kom frem, så er der en ekstra sikkerhed, at man så får enten sms eller mail. Og navnet, den eneste grund til, at vi egentlig har angivet, at man skal skrive sit navn, det er i forhold til, hvis der skal være noget backup service på den. Hvis den ikke virker, så kan man ringe til BSS IT Support i dag, og så kan de slå en op, og så kan hjælpe med at rette. Så har vi den tredje menu dernede, der hedder alarm. Der har vi det også, den side Anders han præsenterede. Den er, hvad gør man i en nødsituation? Vi har sat ind, sådan så man kan trykke på knappen, ring 112, så kan man egentlig ringe op direkte for den app her. Den spørger lige, om man vil ringe op. Ja, det vil man gerne. Og derefter, så den nederste, så på den grønne linje, hvis man trykker på den, så ringer man direkte til AUS beredskabsnummer. Og det er vigtigt, at man gør det i den rækkefølge, så vi har gjort det så intuitivt som muligt. Og endelig så har vi også linket op til beredskabshjemmesiden, hvor al information er samlet. Så det er ikke noget, man skal huske, hvor man skal hen. Hvis man har appen, så har man direkte adgang til de informationer. Den er så igen delt op i medarbejdere og studerende. Så lige kort om dem, der kan evakuere. Det skulle også gerne være så intuitivt som muligt, at man skal helst kunne stå i køen ude i bilkæret med sin telefon, hvis man er med i krisevagten og skal til at evakuere, at så kan man hurtigt lige taste ind, hvad er det for en bygning, der skal evakueres, hvad er årsagen, og så trykke på send. Man skal helst ikke til at skrive en hel masse. Der er mulighed for at kan skrive beskeder. Man skal bare huske, at den bliver ikke oversat, fordi appen den er oversat til engelsk, så hvis man har sin telefon på engelsk, så vil alle informationerne stå på engelsk, undtagen lige det manuelle felt. Det står i det sprog, det bliver skrevet. Så der kan nogle gange, hvis der er nogen, der har engelsk, og nogen har dansk, den kan godt blive blandet sammen, hvis man skriver manuelt. Det andet billede derovre,
det er jo så, hvordan det ser ud, den besked, der kommer op både på mailen og på pushbeskeden, så vil den se sådan ud, når man åbner den. Og det vil også, nu står der også her, at det der er en øvelse, så det skulle gerne fremgå ret tydeligt, så man ikke er i tvivl, om det er en øvelse eller ej. Vores udfordringer har jo været lidt den der med, hvordan får vi nu de studerende til at bruge den, fordi de skal hente den. Og der har vi også igen de sociale medier, så tænker vi også, det er en god vej til at ramme dem. Så vil vi jo også, når vi bruger den til øvelser, så står vi også klar til at fortælle om den, fordi vi tænker lidt, det er igennem, altså fra mund til mund lidt, at den også primært skal frem. Vi har på OSBCS, der har medarbejderne, der har en medarbejderbetalt telefon, de har pligt til at skal have den, fordi den altså dækker alle vores bygninger. Vi mangler stadigvæk at få afklaret lidt, hvordan, når den nu skal ud over BSS, hvordan gør vi så? Hvem er det, der står for at drifte den og videreudvikle på den? Og hvor skal ansvaret placeres henne? Og hvem skal også finansiere det? Og igen også noget af det allervigtigste, det er også, hvem er det, der skal trykke på knappen? Fordi hvis for mange har adgang til at kan evakuere, så kan der måske komme nogle fejlmeldinger, og så risikerer vi, at den bliver utroværdig. Den skal altså kun bruges, når det virkelig gælder. Så derfor er det en vigtig ting, men det kan vi jo ikke lige sidde på BSS og bestemme. Derudover så det vi, altså appen den virker nu, den er meget, man tilvælger den bygning, man gerne vil evakueres for, eller man siger, man vil kun evakueres for bygningerne i Aarhus, eller man vil gerne have alt, hvad der er på Aarhus Universitet. Vi vil gerne have det mest optimale, det er, at den selv finder ud af, hov, jeg er i den her bygning, derfor skal jeg evakueres. Sådan så når jeg ikke er på arbejde, for eksempel, så vil jeg ikke få varslen, fordi jeg ikke er i bygningen. Den skal være mere intuitiv sådan, med de lokationsdata, sådan, så man ikke selv hele tiden skal tænke over, hvor er jeg hen, har jeg nu tilmeldt mig, eller har jeg ikke? Og det er også igen den med skiltningen om, er du nu i en zone, hvor der er talevarsling, eller er du ikke? Så det vi også arbejder på, det er, og den der skal have den ud på flere fakulteter, men det gør det lidt nemmere, når først at lokationsdata også er med i den. Vi fortsætter også med at teste den aktivt i testmiljø. Vi har, som jeg også nævnte tidligere, vi har lige skiftet udbyder. Og det gør også en lidt større sikkerhed i forhold til de her tests, fordi det er jo begrænset, hvor tit den er i brug. Vi har brugt den 5 gange på lidt over et år, og det er altså først der, man vil kunne se, går beskederne nu igennem, for det er godt, at vi sidder i vores eget testmiljø, det gør den, men når den så kommer ud i en større skala, så kan der være lidt usikkerhed på det her i starten, om den nu også gør det. Så vi skal teste den meget mere, og så skal vi have kommunikeret den ud, så folk kender den. Og det gør vi, som jeg også nævnte lige før, primært igennem, når vi holder øvelser, hvor vi vil stå klar til at snakke om den her. Og øvelser, det vil Anders komme lidt mere ind på også. Ja, tak til Mette for information om appen. Og jeg har været med på sidelinjen undervejs og set en app, der løbende er blevet mere og mere professionel og mere og mere driftsikker. Vi mangler en lille smule nu endnu, som hun siger, før at den er klar til hele Aarhus Universitet. Altså særligt det her omkring backend, at få den aktiveret. Noget af det, som ikke er et supplement, men som er en integreret del af vores beredskab. Hvor var det, vi havde den der peger henne? Så tager vi den her. Det, der er en integreret del af vores beredskab, det er konceptet med de gule og orange veste. Overalt i bygningerne på Aarhus Universitet har vi opdelt bygningsmassen i evakueringsområder. Og vi har også udpeget samlepladser, hvor man skal gå hen, når man bliver evakueret. Og ganske kort så går konceptet for evakuering ud på, at bliver det usikkert, utrygt at være i lokalerne, så skal man evakuere. Alle skal i bund og grund kunne træde i karakter og kunne fungere som evakueringsleder, tage den gule vest på og følge instrukserne, der står på den gule instruks i evakueringsholderen. Og der står der, at man skal sørge for, at evakueringsområdet bliver evakueret,
og tilstødende områder bliver for information om evakueringen. Man skal også sørge for, at der er en, der tager en orange vest på og går ned på samlepladsen. Og så er de evakueret går ned til samlepladsen. Og når myndighederne så kommer frem, så kan de se, at der er nogle folk, der er evakueret, der står på samlepladsen, og der er nogle folk, der er trådt i karakter og har taget vest på. Og skal man have yderligere information, så vil myndighederne typisk gå hen til dem. Vi afholder forholdsvis mange øvelser i evakuering på Aarhus Universitet. Sidste år holdt vi 43 øvelser, året før 42 øvelser, året før igen 5 øvelser. Så der er altså sket en væsentlig opblomstring i antallet af øvelser. På hjemmesiden der er der informationer om, hvordan man typisk afholder øvelser. Det kan være, at det skal være en varslet øvelse, det kan være, at det skal være en uvarslet øvelse, det kan være, at det skal være en stor eller lille øvelse. Der er inspiration at hente på hjemmesiden, og er I i tvivl om det, så må I også meget gerne kontakte mig. Men når man har afholdt øvelse, så skal man udfylde en øvelsesrapport, og det er altså dokumentationen for, at der er afholdt øvelse. Ja, det er dagens program faktisk, så nu skal vi til at samle op. Jeg har valgt et billede af en bro nede i Italien. I Genova for kort tid siden var der en stor bro på størrelse med en lillebæltsbro, der styrtede sammen. Og man mener, at det skyldes dårlig vedligeholdelse, at de her stråpiller, stacks, der går ned, at de ikke var vedligeholdt. Havde man fået beretninger om, at det var dårligt vedligeholdt? Ja, det tyder alt på. Det tyder på, at der var rigtig mange, der vidste, at en ulykke var under optrapning, og alligevel så skete det. Så det vil jeg lade stå som inspiration til jeres arbejde i arbejdsmiljøudvalgene med at arbejde med risikovurderinger med mere. Og så går vi videre nu og vil høre, om der er kommet nogle spørgsmål. Ellers så kommer der en mikrofon rundt her. Jeg har en enkelt, som er nok til dig, Mette. Der er en, der spørger til, kunne man bruge appen til at få overblikket over antal personer i en bygning via mobil-GPS ved en varsling? Og man kan bruge, altså man kan få overblik over antal personer i en bygning via GPS ved en varsling. Så kan du få den her. Vi kan også tage mikrofonen. Ja. Altså nu har I i forbindelse med den nye persondataforordning, der har vi jo i tæt samarbejde med juristerne fundet ud af, hvordan vi lige forholder os til det her med, at vi har og beder folk om at oplyse deres både mail og sms og navn i det hele taget. Men der er ikke nogen problemer i det, fordi vi har et sikkerhedsmæssigt formål med at vide, hvem er det, der har den her app. Så vi må gerne, altså vi vil aldrig gå ind og overvåge, hvem er i bygningen. Vi vil ikke se på det, men vi vil gerne bruge noget statistik til at vide, er det studerende, eller er det gæster, eller medarbejdere, der har den her app. I forhold til persondataforordningen, der er ikke noget problem i, hvis vi på et tidspunkt får lokationsdata tilføjet, at vi så skal se, jamen, hvor er der nogen henne. Vi skal bare huske, det er jo stadigvæk kun mobiltelefonen, vi kan se. Der kan godt være nogen, der har ladet deres telefon ligge, mens personen rent faktisk er gået ud af bygningen. Så spørgsmålet er også lidt, hvor meget vi kan bruge det til at kigge på det på den måde. Ja. Jeg kunne se, at der var et spørgsmål heroppe fra salen. Jeg tager vi dem her først. Ja, jeg hedder Tina og kommer fra Institut for Retsmedicin, og vi er lokaliseret ude på Skejby Sygehus i lejede lokaler. Og jeg har lidt spørgsmål til appen, men jeg tænker det på et lidt højere niveau, end hvad Mette måske kan svare på. Jeg synes, det er et rigtig interessant og flot stykke arbejde, I har lavet. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, om det var noget, man, altså I snakker hele AU. Er det så også os, der er i lejede lokaler, hvor vi jo reelt skal følge sygehusets evakuering? Og vi har også et ekstra nummer, vi skal ringe til, og alle de her ting. Hvad har I tænkt her?
Ja, det vil jeg gerne svare på. Vi har været ude at holde øvelser, evakueringsøvelser på Retsmedicinsk Institut, og det sker så i samarbejde med Skejby Sygehus beredskabsfolk. Og umiddelbart vil jeg mene, at der er intet til hinder for, at vi bruger appen hos jer. Som sådan, så er det stadigvæk i testfasen hos BSS, men jeg vil faktisk mene, at det er oplagt, at den også bliver bredt ud til retsmedicin. Det er jo igen også det med, at det er et supplement, så der skal jo ikke noget, vi får en ekstra. Vi skal lige have en mikrofon på, fordi vi skal huske, at det bliver livestreamet. Ja. Man skal bare lige huske, at det er stadigvæk et supplement til beredskab, så der sker ikke noget ved at få en ekstra melding, selvom vi stadigvæk skal følge de andre instrukser, så er det okay at vide. Så jeg tænker også, det gør ingen skade. Ja. Yes, skal vi have det næste spørgsmål? Der bliver spurgt til, hvorfor laver man ikke bare en tjekliste til AMO i stedet for de her risikovurderinger? Jeg tænker, at Claus kan komme på banen her. Ja, jamen, en tjekliste er jo i virkeligheden noget, man tjekker på noget, man har kigget på eller har besluttet sig til, at det skal være sådan. Risikovurderingen, den tager jo lidt mere fat. Den kigger jo også på, om det her niveau, som vi ser, det er det rigtige, eller vi skal have det her reduceret, om der skal koste penge, eller hvad vi skal gøre. Så risikovurderingen er ikke kun at konstatere, det er også at træffe beslutninger om, skal vi gøre noget på daglig drift, skal vi gøre noget på konsekvensreduceringer, altså beredskabsplaner, hvad nu det hedder, og hvordan reducerer, eller hvordan registrerer vi det, så vi kan komme til at tage det fat i igen. Som jeg sagde, det der er den største problemstilling i organisationer, det er, at det, som for andre ser ud til at være et unormalt billede, altså man har 50 hændelser, og man har 100 ansatte, det vender de 100 ansatte sig til, at det der, det sker jo altid, så det er helt normalt hos os, hvorimod at man måske kun skulle have én hændelse om året ved 100 ansatte. Det opnår man ikke ved kun at lave tjeklister. Man skal ind og lave den her risikovurdering. Knyt dertil, at I er under en løbende udvikling. Husk den her med, at risici har det med at bevæge sig op og ned af den her skala, og det er det, I også skal forholde jer til. Så begynder I nemlig at lave det, vi vil kalde ren risikostyring, det vi begynder at se på, at risiciene skal håndteres på en anden måde, ligesom overflade vand, og pludselig så har vi en ny beredskabsplan, eller der er noget, der begynder at gå den anden vej. Så derfor, risikovurdering er vejen frem. Jeg har lige et enkelt spørgsmål mere her, der er kommet ind. Der står, kan man få instruktion til at bruge hjertestarter? Jamen, det vil jeg gerne svare på. Som jeg nævnte indledningsvis, så er det besluttet, at hjertestarter, det er et lokalt anliggende på Aarhus Universitet. Men derfor så har vi alligevel noget information på vores hjemmeside. Jeg ved også, at de fleste hjertestarter, de er købt et bestemt sted. Og jeg har været i kontakt med vedkommende for nylig, og de tager gerne ud og instruerer, og det gør de også uden omkostninger. Så har I brug for at få instruktion i brugen af hjertestarter, så tag fat på der, hvor I har købt hjertestarteren. Der kan man godt få nogen til at komme ud. Og for eksempel give en instruktion til en afdeling eller til et helt institut til et fællesmøde. Og så vil jeg da også lige opfordre til, at man går ind på hjertestarter.dk. Der ligger altså rigtig mange informationer. Der ligger også et kort, hvor man kan zoome ind på Aarhus Universitet og se, hvor de her hjertestarter er placeret. Lige nu så går Trygfonden meget ud af, at de gerne vil have hjertestarteren placeret uden for bygningerne og ikke inde i bygningerne. Og vi må jo nok indrømme, på Aarhus Universitet har vi rigtig mange hjertestarter inde i bygningerne. Men vi har altså også været udsat for tyveri og hærværk, så det er lidt med overlæg, at vi har placeret nogle af dem indenfor. Yes. Er der flere spørgsmål? Godt. Jamen, så frem der ikke er flere. Jo, der er et enkelt spørgsmål. Du skal lige have en mikrofon, ja.
Ja, jeg vil bare lige informere om, at på det seneste HAMU-møde i maj måned, det kan fremgå fra det, der kan man på FAMU og AMU-møder invitere Mette for at se, hvad behovet er. Så hvis man vil vide det, så kan man enten gå ind og læse referatet eller tage fat i dem, der sidder i HAMU. Yes. Men så vil jeg sige tak for fremmødet, og fordi I vil komme til mødet i dag. Afslutningsvis vil jeg fortælle, at i beredskab på Aarhus Universitet følger vi altid kendte og afprøvede principper. Alle iværksatte tiltag skal være tryghedsskabende, genkendelige og lette at integrere. Tak for i dag.